Velkommen til Filmsnak, episode 181. Yes, vi nærmer os afsnit uh, 200. Ingen første snak. Nej, ikke, ikke det er, fordi vi havde jo fødselsdag i sidste uge, fordi Anders, <laughs> hver tiende afsnit, der Nej. har, vi, der har, der har Anders fødselsdag, og han kan gerne lade op til det hver gang. Ja, men ikke den her gang. Nej. Vi har Malmø igen. Yes. Hej. Dejligt. Ja. Og det bliver faktisk et helt fantastisk afsnit, det her. Forhåbentlig. Ja. Specielt hvis man kan lide store robotter. Fordi at, Som de fleste forhåbentlig kan. Ja, det vender vi tilbage til. <laughs> Men vi skal nemlig anmelde den femte Transformers-film. The Fallen Night. Last. Som, last Night. Fallen. Last Night. Bare Last Night. Ja. Okay. Så, så, faktisk relativt tæt på den der titel til Star Wars-filmen. The Last Jedi. Ja. <laughs> det var jeg faktisk ikke tænkt på før nu. Nå, Ja, yeah. uh, <laughs> Udover det, så skal vi snakke om det film, vi har set i ugens løb. Jeg tror også, der kommer lidt serier den her gang. Yeah. Ikke bare film. Yeah. Og så har vi en Transformers quiz, vi skal igennem. Yes. Super fede film, vi skal have lagt på verdens bedste filmliste. Nyhed, det er vel sådan tragikomisk, det ved jeg ikke. Yeah. Det er sådan lidt, øh, øh, hvad er det man siger, creative differences. Nyt. Nyt. Med troels overgå. Ja. Wow, du skal arbejde med titlen, det har du lidt tid til. Det er altså et niche du har gjort der. <laughs> creative differences. <laughs> yes, og øh, så har vi selvfølgelig også de seneste trailers, vi kommer til at runde, hvor jeg er rimelig psyched, fordi der er noget med... En mm, Musen. Ja. Nå. <laughs> tak, Amal. <Det> var <laughs> du er ikke begejstret. Før vi går i gang, skal vi sige kæmpe stort tak til alle dem, der støtter os på tier.dk. Mm. Super fedt. I kan jo øh, følge med i en verden af vand om øh, historien om marineren, der i sidste afsnit, tror jeg, var nede på havets dyb og klasse noget mudder i hånden på hellen. Det er meget spørgst. Ja. Og, men der, jeg lover jer, der kommer til at ske action. Og sindssyge kapitler forude. Det er der. Ja. Vi vil også gerne lige sige stort tak til dem, der faktisk har været inde og givet os en anmeldelse på iTunes. Der er drysset en, en del ind her på det sidste, og det er rigtig fedt. Det hjælper ja. os til at få endnu flere lyttere. Ja, det er mega, mega sejt. Ja. Men øh, jeg synes faktisk, at vi skal kaste os ud i set siden sidst. Nå. Ja. Og så venter vi med Transformers quiz. Okay, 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 okay. Ja, ja Jeg er sikker på, at du må have set et eller andet lækkert. Jeg synes, det er meget sjovt at snakke om, hvad Mal har set siden sidst. Det kan vi også godt. Det, ja, jeg lægger gerne ud. Jeg har jo set øh, sydkoreansk zombiefilm. Oh, uh, det lyder som om at han, han burde være, altså, han burde sidde i stedet for mig. <laughs> sydkoreansk zombiefilm. Ja, den hedder øh, Train to Busan. Øh, Nåh. Ja, voldsomt, ja. fedt stykke cinema. Ja. Øh, altså, det, det er jo en foreign film, så der er jo altid det der med undertekster. Men øh, den handler jo om øh, den her mand, som øh, i øh, som jeg formoder er en del af Sydkoreans kultur, arbejder rigtig meget og ikke rigtig har tid til sine børn eller sine sin datter, og han beslutter sig for, at nu skal ham og datteren på tur, og så stiger de ombord på det her øh, tog til Busan, og så sker der noget undervejs. Der sker noget med verden udenfor. Og lige pludselig så er der bare sultne zombier på toget. Og det er jo aldrig tænkt før. Zombier på toget. De gjorde det lidt i World War II med zombier på et fly, men det her det er jo bare hele turen. Det er virkelig godt lavet. Nu vil jeg ikke, øh, jeg vil desværre ikke kaste mig ud i at udtale sydkoreanske navne og hensyn til prøv, vores... Prøv. <laughs> Jamen, øh, hovedrollen bliver spillet af en Gong Wu. Ja. Øh, men øh, faktisk en af de fedeste øh, skuespillere, der er i, er ham, sådan, den der blue collar man på toget, der sådan tager action. Han skal beskytte hans gravide kone og... Åh, øh, oh, selvfølgelig er den gravide kone der. Ja, lige præcis. Jeg er øh, det er typisk. Han bliver spillet af en mand, der hedder, undskyld mig, Ma Dong Seo. ja virkelig, øh, virkelig fed skuespiller. Øh, men øh, altså, den er fed, fordi at det er det her lille univers på det her tog, øh, og så den der forhåbning, der kommer, hver gang de rammer en station om, at det her er en sikker havn? Kan vi gå af? Kan vi ikke gå af? Fordi kommunikationen er stoppet. Altså, de kan ikke komme i kontakt med omverdenen. Så hvad foregår der egentlig? Men hvem styrer toget? Æh, det er et par automatik. No. Det er jo... Øh, det er jo Sydkorea. Ja, ja ah. der har de lidt bedre øh, infrastruktur, end vi har her i, øh, i Skandinavien. Så ligesom Snowpiercer? Ja. Bare, Bare med zombier? Ja, og så ikke i en dystopisk fremtid, men i nutiden. Tjek. Ja. Den er meget anbefalesværdig. Jeg tror, Hans snakker også ret varmt om det. Ja, Hans snakkede meget varmt om Jeg har også, Jeg kender rigtig mange, der nævner, at det var, det var den der sådan asiatisk film, man skulle se ja. sidste år. Okay. Ja, ja. og den har faktisk også solgt ret godt internationalt. Altså. Ja. Ja. Den, den skulle også være vildt sej. Jeg har bare aldrig fået taget mig sammen til Nej. at se den. Men, uh, dude. Train Trons. to Busan. Train to Busan. The Bomb. Mm -hmm. No. Anders. Jeg har set en dokumentarfilm. Woo! -hoo. Woo! Ja. Yeah. <laughs> <laughs> uh, det har faktisk været en dokumentarfilm, jeg har ventet på, fordi det er en uh, Netflix-dokumentar, som de har teaset rigtig længe, i hvert fald på min Netflix. Sikkert ikke på jeres. <laughs> men, men på min har den stået op i topbandet og sagt, lige om lidt, lige om lidt, Anders. Bare vent, så kommer den. Og det er dokumentaren Nobody Speak, Trials of the Free Press siger det her noget? Nej. Nej. Okay. Det er <laughs> nej. Det er en ø, dokumentarfilm af Brian Knappenberger. Mm, herr Knappenberger. Ja. Og ø, no, han har lavet rigtig mange sådan nogle ø, politiske og cyberkriminalitets dokumentarer. Han har blandt andet lavet den der hedder Internet's Own Boy, det er, ø, story of uh, ham Reddit fyren der begik selvmord, og så også uh, We Are Legion. Uh oh. er, det, er, det, er, det, ikke sådan rimelig snævert uh, sådan dokumentarområde, cyberkriminalitet? Nej, ikke du, i 2017, de, jeg, tænker jeg. Nej, nej, men tænk bare, det jeg, jeg, er, jeg, jeg, er dokumentarinstruktør, og jeg specialiserer mig inden for cyberkriminalitet. Du mener ligesom dit niche-medie om kreativ uh, kre, kre, kre kreative på filmcenter. <laughs> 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 ja, nu synes jeg ikke, der skal ligesom... Uh, <laughs> Hængende bliver blev sådan... <laughs> Kommenter! Men herr Knappenberger, oh, han har så lavet den her Nobody Speak Trials of the Free Press. Kan I huske Hulk Hogan-sagen og Gorka Media? Ja. Der var det ja, her... Ja, øh, ja. Gorka ja. Media, det er den amerikanske udbladet øh, ekstrabladet. Ah. Det er de frække drenge i klassen, som... Øh, <laughs> tør hvor de andre tiger. Præcis. <laughs> du sagde det. Øh, og de... Øh, wow. Det er dem, der kommer ud sådan lidt TMC-agtigt, hvis man kender det, med alle de her celebrity-nyheder, gossip og clickbait-overskrifter. Hele pakken. Og øh, de øh, udgav så øh, sextape af Hulk Hogan. Hvem der end har lyst til at se det? Jeg ved ikke, hvorfor man skulle opsøge det. Men... Hulk smash! <laughs> men i hvert fald. Og så den her dokumentar handler i princippet om, at øh, Hulk Hogan savsøger Gorka Media øh, og vinder faktisk 140 millioner dollars øh, settlement. Uh, og det stiller så hele det her spørgsmål til den frie presse, og hvad må man, og hvad må man ikke. Og der, hvor jeg synes, den er lidt interessant, det er, at det faktisk ikke... Uh, Hulk Hogan er egentlig ikke særlig rig længere, fordi han har haft nogle falderede uh, investeringer, i tåbelige reality programmer og en datter, der er sær, og en fyr, der, der er endnu mere sær. Anyways, uh, så det, man finder faktisk ud af, at det er Peter Thiel, der har... Uh, hvad hedder det... Uh, fundet hele den her retssag, og Peter Thiel, han er sådan en meget, meget stor investor i Silicon Valley. Det var ham, der var en af de allerførste på at investere i Facebook og PayPal, så han er sådan en virkelig brillant uh, investor i, i Silicon Valley. Og han har ikke noget med Hulk Hogan at gøre. Han hader bare Gorka. Så han var inde og lavede privat mm. investering for at funde Hulk Hogan's retssag, som han intet har med at gøre, for at, for at han kunne vinde, og dermed uh, bankrupt uh, Gorka Media. Ja. Og så kommer hele spørgsmålet, er det... Er det fair? Det er ikke ulovligt, det han har gjort. Han har i princippet bare doneret penge til Hulk Hogan. Mm. Men, men i princippet har ø, de rige ø, fået pressen til at tige. Ja. Og så går den ud af en tangent med Trump og fake media. Ja. Det er en udmærket dokumentar. Jeg synes, den stikker lidt af til sidst i forhold til Trump og hvad hedder det fake news og alt det her. Men den har nogle ret fine pointer. Mm. og mm. Sætter nogle spørgsmål i gang. Det lyder interessant. Mm -hmm. Og den er på Netflix. Øhm, så se den, hvis ja. man er interesseret i det. Ja. Der er desværre nogle klip fra det der Hulk Hogan sex Satans. Så not safe. Hulk hvis, Smash. hvis de har skiftet hulken ud med Asbjørn Ries, så var jeg klar. <laughs> okay. <laughs> jeg ved ikke, hvad... hvad, hvad, hvad <laughs> Nej, jeg tror hvad sagde han siger ikke Ries? noget om Amal. No. <laughs> han sagde, fy for Det er helt urelateret, det der. <laughs> Ubehageligt. <laughs> <Ja>. <laughs> Nå. Hvad siger han det for, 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 han, han kom ham selv. Han kommenterede wrestling. Ah, jamen, jeg, ved ikke, om... Ah, okay. <laughs> jeg ved hvem han er. Jeg ser bare gang en gang med at forestille mig <laughs> en sex tape. <laughs> <laughs> Nå, vi skal snart på mors, så kan vi jo... Nej. Ja, vi kan... Ja, køb til Asbjørn. Har du et sex tape? <laughs> Troels. Asbjørn Ries. Hvad har du set? <laughs> jeg har set også noget på Netflix. Og noget om wrestling. Det er faktisk noget wrestling. Wow, the segway ja, was there. Var. Og jeg tog den ikke. Um, nej, og det er fordi, at uh, Netflix de kom med en ny serie, der hedder Glow, med Alison Brie i hovedrollen. Um, og uh, hende kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide Alison Brie. Hun er så meget sej. Kender hende fra Mad Men og Community. Ja. Yeah. Uh, og det her Glow handler om, um, Alison Brie spiller den her, skuespiller der virkelig prøver ihærdigt at slå igennem i Hollywood, men det går sgu ikke særlig godt. Um, og hele det første afsnit handler om, at hun prøver, så hun kommer rundt, og så kommer hun til det her, uh, den her audition på det her uh, glow, som står for uh, Gorgeous Ladies of Wrestling. Ja. Yeah. <laughs> Eller er det Glamorous? Gorgeous? Gorgeous, yeah, okay. gorgeous Women of Wrestling. Og det er simpelthen, og så skal de simpelthen, og det er simpelthen et wrestling-program, uh, og så handler det som om af det her, øh, det her show, det her tv-show. Og det handler hele første sæson, som jeg slugt i går. Øh, jeg virkelig råber stå to toger over, over en aften. Uh, det er 10 afsnit af cirka en halv time. 80'er vibe. Ja, totalt mega 80'er vibe. Højt hår. Oh, jamen, ja, højt hår og sådan noget, Men det handler meget om, at de skal lave det her show, det her wrestling show. Om alle de her ting, der sker. Uh, musikken er fucking fed. Hvis man kan lide 80'er musik, så er det og sådan, det seje 80'er musik. Og højt hår. og believing. Ja, ja, virkelig. At jeg, sy, jeg, synes jeg synes det var ret fedt, at den var hurtigt set, og jeg sad og tænkte, fuck, så skal jeg vende et helt år på det her. Yep. Uh, så det var, det var virkelig en overraskelse, at, at det var ting, men den også... Uh, jeg fik lyst til at se den, fordi jeg, jeg har faktisk været sådan lidt med Netflix. Jeg gider sgu ikke at se deres ting. Nå, no. hvorfor? jeg egentlig ikke synes, det... Er Stranger Things? Ja, jo, jo, Stranger Things. Men jeg gider ikke se det, hvis det ikke får gode anmeldelser. Det er ikke noget, jeg går ind og ser. Øh, sådan, er jo sådan, uge, uh, det lyder spændende, det her. Det, det vil jeg gerne give en chance, ligegyldigt hvad. Jeg gider ikke rigtig at give Netflix en chance, uden at jeg ved det godt. Okay. Det, ja. det er mærkeligt. Ja. Har du en grund? Er <laughs> det bare at være lidt på tværs? Nej, fordi jeg egentlig ikke synes... Jeg, synes, jeg er sådan lidt flottet, og... Jeg Nå. bliver sådan lidt picky med min tid nogle Nå. gange. Og jeg synes jeg faktisk, især med Netflix, fordi jeg synes som udgangspunkt, så har jeg sådan lidt for at det er... Der var det en gang, det der hedder straight to DVD. Nu ved alle sammen, det er bare straight to Netflix. Mm. Altså, jeg har lidt fornemmelsen af, at hvis du laver en film, man må købe af Netflix, yeah. det så kommer er det desværre fra... ikke den bedste udgave. Det er ikke, det er ikke den fede film... Jeg håber, de ændrer det, men man kan se, at, at Amazon har i hvert fald gjort det, fordi de købte for eksempel sådan Manchester by the Sea. Mm. Men jeg har lidt for eksempel sådan noget som War Machine, jeg har ikke engang se den, men det er fordi, at jeg tjekker anmeldelser. Jeg går ind på Rotten Tomato og Metacritic og tjekker anmeldelserne af deres serier og deres film, før jeg overhovedet gider røre Okay. Glow var faktisk en, jeg bare tog og rådte ah. uden at kigge på, uh, på anmeldelserne. Og ah, det gjorde jeg, fordi den begyndte med at se, oh, det er faktisk gode anmeldelser, dem vil jeg gerne se. Mm. Uh. Du glemmer lige, at uh, i Glow, der har vi også Mark Maron, som er uh, dels hovedperson, ah. uh, som man kender fra hans uh, What The Fuck podcast. Mm. Ja. Yes. Glow det lyder som en anbefaling. Ja, det er det, er en super anbefaling. Jeg synes bare, kasse ud i det. Det er en fucking hyggelig serie, øh, som har nogle vildt seje kvinder. Øh, mm. Så jeg tror især, hvis man også kan lide, ikke øh, set særlig meget, men øh, Orange is the New Black. Mm. Ja, men det lavet af samme skaber. Ja. Ja, jeg kunne ja. forestille mig, at øh, hvis man kunne lide det, så kunne man nok også øh, lide sådan noget her. Ja. Men jeg ved det ikke. Jeg har kun set et enkelt afsnit, Orange is the New Black. Nå. Det er ikke lige meget. Jeg så et, og så så jeg ikke mere. Ja. Nå, Amal. Ja. Har du set noget med nogle gorgeous women? Nej, det har jeg ikke. Nå. No. <laughs> Eller jo, der er <laughs> har du faktisk set noget, noget med wrestling? Nej, det har hvad jeg ikke. Hvad laver du? Ja, det er klart. Jeg har set uh, Dirk Gently's Holistic Detective Agency. Det er meget langt væk fra Glow. Det er rigtig langt væk fra Glow. <laughs> okay, æh, fortæl mig, hvad det er. Ja, altså uh, Dirk Gently's... Uh, ja, jeg kalder den Dirk lidt Gently for nu Den er jo... Det er jo sådan en af de der serier, der forlader sig på det der med. We don't know what's going on, så vi tager et afsnit mere, og vi tager et afsnit mere, og vi tager et afsnit mere, indtil vi er til slutningen af sæsonen, og vi har stadigvæk forstået, hvad der sker. Så når sæson 2 kommer, så ser vi selvfølgelig også den. Den er simpelthen den mest værdige serie. Øh, den øh, hopper i tiden, og øh, det handler jo om, øh, om den her fyr, som bliver spillet af vores allesammens øh, foto. Mm han øh, har et lidt shit i liv, han er lige blevet fyret fra jobbet, han har en syg søster, og hans bil er gået i stå. Kommer han hjem, så står der bare en detektiv i hans lejlighed. Og det er så Dirk Gently, og han driver et holistisk detektivbureau. Holistisk? Ja, det betyder, at han gør ikke noget for at holistisk. undersøge sagerne, og han får ingen sager. Men lige pludselig er han bare på en sag. Og så beslutter han sig for, at Elijah Wood, er hans nye partner, fordi han kan bare mærke, at du skal være i mit liv lige nu. Fordi at du er en del af sagen, uden at vide det. Og det går hele godt og han har jo ret. Det er jo det mest ved, ved det hele. Men det fedeste vi i den her serie, det er, at der også er en holistisk legemorder. Ja, hun kører bare sted med en kniv, og så dem, hun slår ihjel, dem, hun slår alle ihjel. Og hvis ikke det er meningen, de skal blive slået ihjel, jamen så skal de nok slippe fri. Fordi det er jo holistisk. Jeg, jeg er totalt tabt. <laughs> det skal du også være. Um, okay, jeg, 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 er der nogen af jer der kan forklare holisme, sådan en holistisk ting. Det er mere sådan en helhed. Ja, man ser det, det er hele er bundet ind i. Ja, oh, ja, ja. Det, det er en helhed. Det hele er bundet ind i hinanden. is connected. Ja, man Stop. skal kunne så alle sådan det ja. den sådan. Ja. Okay. Og så sker der en masse mærkelige ting. Ja. Uh, yeah. Men er det er en komedie. Det er en komedie, ja. Er det den er det, sjov? Ja. Er den irriterende? Ja. Den er sjov og irriterende på samme tid. Men igen, det er jo, ligesom den der The OA-serien. Der er det jo, den forlader sig på det der med, Ah, jeg ved ikke, hvad der foregår. Jeg ser et afsnit mere. Og så lige pludselig har du set det hele. Jeg ved ikke rigtig, om jeg er solgt Jeg på overhovedet her. ikke solgt på den der. Jeg tror, jeg vil have den. Det tror jeg faktisk også, at I vil. No. Okay <laughs> Altså jeg så den kun fordi At jeg var sådan Der må komme mening med det her På et tidspunkt mm, Never does Så du var fanget i fælden Jeg var fanget i fælden Okay ja. Og du kaster det ud i anden sæson ja, Det skal jeg Jeg er nødt til at se Om de fører nogen steder hen Det her fis. altså Jeg kan ikke De kan ikke bare <laughs> efterlade det På den måde Ja <laughs> Ja oh. uh. <Yeah. laughs> yeah, det var sådan jeg havde det Med Lost Men Ja okay, det er. Faktisk øh, Altså Den her den er mere mærkelig end Lost Men okay. Lost den løber også Hele sporet. Yes Ja Nå, Anders, så du set noget, der løber helt af sporet? Nej. Jeg, tværtimod, imod. Jeg har set en serie, øh, tredje sæson, af Better Call Saul. Uh. Som er den her spin-off-serie ja. fra... Øh, spin-off-serie? <laughs> <laughs> spin af Breaking Bad, hvor man følger øh, Saul Goodman-karakteren. Mm. Som så hedder... Hvad hedder det? Jimmy McGill i den her. Øhm, jeg synes, det er faktisk en af de få serier, jeg kan huske, der bliver betydeligt bedre sæson for sæson. No. Øhm, da første sæson kom af Better Call Saul, der kunne jeg tydeligt mærke at det er sgu ikke lige så godt som Breaking Bad den har nogle ting, og jeg så det egentlig, fordi jeg kunne godt lide karakteren, jeg synes det var spændende nok og hele det her øh, brødreforhold der mellem Jimmy og Chuck øh, synes jeg var ret spændende, men, men det var ikke en der sådan var blown away, ligesom da Breaking Bad var der, men, men den her tredje sæson her, altså de er virkelig de topper den lige nu, tror jeg jeg tror ikke de kan toppe tredje sæson, for jeg synes det har været eminent serie og sidde og se. Mm. Øhm, da, da, og jeg synes faktisk, tredje sæson af Break, äh, Better Call Saul er bedre end nogle sæsoner i Breaking Bad. Og det er stor, fordi der var du... du ja, var jo meget, sådan, meget. Jeg kan huske i starten, da vi lavede filmsnak, lige ja. i slutningen, der var, der var du sådan lidt ved at komme i bukserne. Ja, Breaking Bad er egentlig verdens bedste tv-serie, ja. i min optik. Øhm, så det er... Jeg, kan vir jeg vil virkelig, virkelig anbefale folk at, at tjekke Better Call Saul ud. Mm. Øhm, og, og så lige... Hold ved den, fordi den starter lidt svag, men virkelig fed i, i tredje mm. sæson. Kan man godt se den, hvis ikke man har øh, set Breaking Bad? Nej, jeg tror at jeg rigtig meget går tabt, fordi at det, der også er rigtig fedt i tredje sæson, det er, at flere og flere karakterer fra Breaking Bad-universet kommer, kommer mm. med. Øh, så jeg tror at jeg meget vil gå tabt, hvis man ikke har set Breaking Bad. Men hvorfor mm. har man ikke set Breaking Bad? Nå, det var mere sådan på lytterens vegne, jeg stillede spørgsmål. Jeg har set Breaking Bad. Det er godt. Altså, jeg jeg har <laughs> forsøgt to gange af noget halvanden ind i. Sådan halvvejs ind i anden sæson. Og så ikke? startede du til. Nå, muligt. det er dig, der ikke har set den. Jamen, jeg, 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 jeg har set første sæson, jeg har set halvdelen af anden sæson, jeg har prøvet to gange, og det bare ikke fanger mig. Nå, no, ja. det forstår jeg ikke. Men, men en <laughs> anden ting, og det, jeg har ikke set det, men et andet show, jeg har hørt, der skulle have det der sådan med, at det blev bedre og bedre, det var The Leftovers. Ja, på Lost. Apropos Lost, ja. ja. Øhm, det var det, jeg kan huske, startede med at se de to første afsnit, The Leftovers kom, og det var jo fra Uh, af Linde Lof, uh, ham der lavede Lost. Uh, det var hans nye serie, så jeg så det første par afsnit, og Leftovers handler om, uh, der er nogen, der er forsvundet lige pludselig. De er ligesom sådan, puff, forsvundet. Men tredje sæson er jo er for sindssygt anmeldelser. Ja, og det skulle være en, den er lige stoppet serien, den er i ja. seriefinale, og det skulle være en af de bedste seriefinaler siden. Nå. Ja. jamen det er jo sådan helt, folk var sådan helt op at køre over den her tredje sæson, og folk er sådan lidt, jamen det her, hvorfor fik den her, det her lidt, det, det glemte show, som skulle være, som er, som er som især i tredje sæson, er så fantastisk. Og det er på HBO Nordic. Ja, nå. No. Så ingen undskyldning. Nej, no, okay. Men det, jeg har selv lyst til, virkelig lyst til, på grund af den her nye sæson, ja. har jeg lyst til at begynde at se hele serien. For, ja. Men jeg har ikke set det nu. Skal vi... Øh... Skal vi i gang med verdens bedste filmliste? Nej. Nå. No. For der er først quiz. Nå. No. Okay, okay, jeg er klar, jeg er klar, jeg er klar. More than meets the eye. <laughs> <laughs> Og øh, Morten Iversen, han har skrevet ind... Hej, Anders Troels og Optimus Amal. <laughs> ja! <laughs> smukt, smukt. Ja. Optimus Amal. <laughs> <laughs> <Woohoo>! <laughs> tak. Af hjertet, tak. <laughs> ja, Morten Iversen, han øh, skriver, jeg elsker Transformers, så jeg er glad for, at Optimus Amal er med til at sætte jer på plads. Han, jeg tror, han har en øh, formodning om Troels, at vi ikke synes den film, vi skal anmelde i dag, er verdens bedste film. Jamen nu, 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 en forventning, det tror jeg måske er en meget god, det, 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 det kan jeg godt forstå, efter den lille video, vi smed ja. ud på Facebook, der var vi ikke så, så imponeret. Var det før eller efter? Det, det var før. Så jeg ved ikke, hvad han synes om filmen. Okay. Og, men vi hated, da vi gik derind. Ja, det kan jeg se eller høre. <laughs> <laughs> høre. Ja, men, men jeg havde var blæst væk nede okay. ved Aarhus Havn, det er helt sikkert. Ja. Men ja, hvis, hvis folk har lyst til at se den her video, så kan de bare gå ind på Facebook, og så kan de tjekke videoen ud. Ja. Så, øh, så skriver han, for mig at det rendyrket underholdning, Transformers-serien, hvor man ikke behøver at tænke, men man ser fede effekter, eksplosioner og nydelige mennesker. Samtidig synes jeg, at universet er fantastisk interessant, og glæder mig enormt meget til at se den femte i rækken. Ja, men han har en lille Transformers-quiz til os. Ja. Og øh, her kommer lidt spørgsmål, og vinderen får æren og håneret. Jej. <laughs> oh, jeg er ikke særlig god til det der univers. Men uh, I kan være ganske rolig, fordi at uh, jeg det er sådan. Det er metal. Det er, det er næsten kun et spørgsmål. Nej, det er kun spørgsmål spørgsmål metal, tror jeg. Uh. Er jeg klar? 0. Er det dit svar til spørgsmål 1? Ja. Altså lidt uh, The Price is Right agtigt bud. Nå. Ja. Hvor mange spørgsmål 1? Hvor mange eksplosioner er der i alt i de tre mm. første Transformers film? What? <laughs> det er en ridiculous question. Det er virkelig ked <laughs> uh, <laughs> ja, der, må jeg sige, det, det, synes jeg er svært at svare. Og det på. er den, der kommer tættest på, selvfølgelig. Hvis jeg kan til. Så <laughs> er du i gang Han med at fortælle dem? <laughs> jeg kan, jeg så godt kan jeg huske dem. Nemlig. <laughs> wow, øh, jeg, øh, det kan jeg ikke. Og det er selvfølgelig Transformers 1, Transformers Revenge of the Fallen, og ja. Dark Side of the Moon, eller det der Pink oh, Floyd. De er Lump. så ringe. Altså undtagen etteren. Etteren er okay. Ja. Jeg er, sådan, jeg er dybt fascineret over at kigge på jer alle der, der, der tæller på hånden lige nu om äh, eksplosioner. Jeg tror, der er 58. 58 eksplosioner. Det er budet for Troels. Så kan du jo være... At... Der er ikke så mange af det, tror jeg simpelthen ikke. Det du er vi... der. <laughs> jeg siger ikke noget. <laughs> you do not have a poker face. <laughs> 75. 622. vi var langt fra. Nøj, I var dårlige. Det er yder hvem, hvad det stort special effects budget. Ja, så de tre første transformers film tilsammen har haft 622 eksplosioner. Ej, det er vanvittigt. Pew, pew. Det er Michael Bane, er det er bedst. Ja, så jeg ved hvem var tættest på egentlig? Det var jeg. Okay, flot. 1-0 til ham Spørgsmål 2. Hvor mange gange er Optimus Prime død, hvis man sammenligner film, tegneserie og tv-serie? Åh, oh, gud. Yeah. Sammenligner. Ja, eller ah, lægger ja, dem sammen. Nå. Ja. Ja. ja, totalt set. Hvor mange gange er Optimus Prime død? Syv. <laughs> Trold siger syv gange. Og jeg tænker. Jeg tænker er fire. 4? Fire? Ja. Det er 25 gange. Nå. <laughs> <laughs> Hvor er det en <laughs> det er det dummeste franchise nogensinde. Men ja. Hvordan kan hovedkarakteren være død 25 gange? Han er en robot. Det er bare noget med noget... Optimus Prime. Noget med nogle kabler, startkabler, så kører vi igen. <laughs> Jeg vil jo påstå, at han så ikke er død. <laughs> er I klar til næste spørgsmål? Spørgsmål 3. Hvor mange biler blev smadret under optagelserne til den tredje Transformers-film? Jeg synes, det er fantastiske spørgsmål, det her. Det er, øh, det er Dark Side of the Moon, og der er hele kampen inde i Chicago City. Så, øh, og der er mega meget på en bro også på et tidspunkt, så der er øh, rigtig, rigtig, mange biler i den film, vil jeg. 100 og oh. 23. 350. Er man lader tættes på, for det rigtige svar er 532 biler, man the oh fuck? <laughs> så, så ved man, hvor budgettet ryger hen. Det er det savnomspundende Battle of Chicago. Ja. Yeah. Nå, no. Nu What? kommer der et spørgsmål, der ikke er noget med tal. <laughs> ja. øhm, og den er spændt på, om I kan. Hvilken Transformers-film var Orson Welles sidste rolle som skuespiller? Hvilken Transformers-film? Ja. Og vi snakker om den store skuespiller, Orson Welles. To. Ja. Du siger Transformers 2, som hedder? Sådan noget Fallen. Revenge, Revenge of the of Fallen. <laughs> Det siger du, Amal? Ja, yeah, to. Rings of the Fallen. Jeg håber på, ja. Det er Transformers 1, hvor han spillede hvad? Det ved jeg simpelthen ikke. Det er sikkert sådan en eller anden stupid robot. Ja. Han spillede Unicron, The Destroyer of Worlds. Unicron, han er da ikke med i Er vi sikre på, det er filmen, han snakker om? Det. Nå, no? okay. Oh. Unicron er med i femmeren. Det kan jo faktisk godt være... Jamen, Unicorn siger ikke noget i han er jo ikke vågen. Det kan jo faktisk være fra tegneseriefilmen. Transformers The Movie fra Jamen, 86. Jamen, det, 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 tænker jeg. Det giver også mere mening. Ja. Det giver meget mere mening. Ja. Skal du lige læse spørgsmålene ordentligt op? Ja, jeg har faktisk læst ordret, hvad Nej, det gode måde bliver. Nej, der er noget <laughs> Nå. Det er, hvad der sker, når fans skriver spørgsmål, så får de ikke altid lige... Nej, nå. Det, øh, vi nærmer os slutningen her. Hvilken Transformers-film har tjent mest? Kigger over på Troels. Som mister box office. Og det er totalt... Jeg yeah, vil we'll get på Age of Extinction. Fieren? Ja. Yeah. Ja. Det er jeg faktisk enig i. Det er forkert. Det er Transformers 2. Revenge no. of the Fallen. No. Og øh, hvor meget har den tjent? Jeg Jamen, er se, det, det, er total det er det amerikanske. Det er totalt... Det er totalt... Okay, så er den over en milliard. Nej, undskyld, så er det domestik. Øh, domestic. Ja, det er altså jo domestic, Okay, det giver også bedre mening, fordi ja. at, øh, ja. jeg er ret sikker på, at Extinction ramte over, om det er 1,1 eller sådan noget den stil. Øh, milliard dollars på verdensplan. Mm. Jeg tror, den fik, jeg mener det, jeg har lyst til at se 405 millioner dollars. Ja. Jeg har desværre ikke noget bud. Så byd -by lidt under, øh eller lidt over. 407 millioner. Du skulle have puttet under, for det var 402 milliarder dollars. Satan, jævlands! Troels for helvede. Nå, så kommer øh, det sidste spørgsmål. Hvilken Transformer-film film har tjent mindst? Ja, det igen så, så, er så, amerikansk. Så, må, så ja, ja, jeg har svært ved at tro, at det er Dark Side of the Moon, fordi der er Leonard, Leonard Nimoy med. Så han har trukket nogen bare på hans stemme. <laughs> ja, det, jeg tror, det er Age of Extinction. Ja, det må det, ja. Fordi etteren, der må, den må have været... Det var et trickspørgsmål. spørgsmål Det var Transformers The Movie fra 1986. Ah, yeah. <laughs> det var... Uh, Sneaky Hobbit. <laughs> det var uh, Morten Iversens lille quiz. Tak, Morten. Tusind tak, Morten. Det var awesome. Og jeg vil gerne lige sige, da jeg sagde, at, at det var ikke altså fans af showet, jeg mente. Når en fans af serien skriver spørgsmål om noget, så er der tit ting, de, der er underforstået, fordi man selv altså går det ind i universet. Det er bare lige okay. Tusind tak for alle dem, der har skrevet ind. Vi kommer nemlig til flere af jer, når vi skal til verdens bedste filmliste, som vi skal lige om lidt. Men I kan skrive den til os på Facebook og Twitter. Der hedder vi Filmsnak. Vi mm. har også en e-mailadresse. Den hedder podcast Og det er vist det. Ja, <laughs> ja. Men så skal vi til verdens bedste filmliste. <laughs> yeah. Why so serious? want to make him an offer he can't refuse. You You're talking to me? May the force be with you. motherfucker. I'll be back. Verdens bedste filmliste. Og skal jeg ikke lige forklare, hvordan den her den kører? <laughs> verdens bedste filmliste er verdens bedste filmliste. Åh, oh, Anders, du ser sådan lidt vred ud på mig. Fordi jeg tog den fra dig. Mm. Nå, no. Og det er simpelthen, hvor vi, I lytter, I sender film ind til os, og så ranker vi dem mod hinanden. Øh, og det her, det er verdens bedste film, der er ikke nogen diskussion om det. Og øh, den bedste film, Anders, hvad er det? Det er Steven Spielbergs Jurassic Park. Nå, ja, det, det er ret fantastisk. Mm. Hvad er den sjette dårligste film? Åh, oh, jeg, jeg tror, hvis det ikke tager meget fejl, er, er vi så nede i Tron Legacy. Plus minus <laughs> Plus minus en <laughs> Ja, det er Fordi nu er jeg nemlig fortælle konceptet om Ommerlisten, hvor at For eksempel <laughs> En film som Indiana Jones 2 Pt. den sjette dårligste film Så kan I lytte og Brokke jer, og hvis nok har brokket sig, så kommer det på Ommerlisten, hvilket Indiana Jones 2 er og vi kommer til at uh, placere alle de her film der er på ommerlisten. Dem kommer vi til at uh, genplacere i vores afsnit 200, hvor at uh, vi har vores gigantiske Marvel afsnit, mm -hmm. hvor vi, vi vil snakke om alle Marvel-film, der overhovedet er været, uh, fordi det er også lige den dag. Det afsnit afsnit 200 det er der hvor vi kommer to af rock. Og så passer det meget godt når vi alle er der, Jamen, så skal vi selvfølgelig lige genplacere om og liste. Slås som verdens bedste filmliste. Det, det bliver så hårdt. Jeg frygter det. Jeg, jeg sidder og skriver argumenter ned nu. <laughs> Q-cards. Yes. Hvad med lektielisten, Anders? Ja, hvis uh, to af os, som minimum ikke har set en film, så ryger det på lektielisten. Og uh, I kan se hele den her liste inde på filmsnak.dk. Klik på verdens bedste filmliste, så kan I se vores uh, top 1 til 102. Mm -hmm. Men Troels, du har faktisk lavet lektier. jeg har lavet lektier. Ja. Jeg har nemlig set en film. Og ja, det er Clouds of Sils Maria. Og det, jeg siger det lidt på den her måde, fordi at det, er sådan, det er en meget fransk film. Ja. Og det er med, den er lavet af Olivia Assayas. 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 Assay. Ja. <laughs> Mig og fransk, det er ikke så godt. Og har Juliette Binoche i hovedrollen sammen med, og, sammen med Kirsten Stewart. Og uh, Kirsten Stewart, hun spiller den her Nej, øh, Juliette Binoche spiller den her sådan, skuespillerinde, den her store skuespillerinde, som er ved at blive lidt ældre, øh, og hvordan hun ligesom prøver at ge, skal ligesom være i rollen, når hun bliver ældre og sådan prøver at at have, have gang i karrieren og sådan noget. Og så skal hun spille, øh, hun har hun har været med i et, det der gjorde hende kendt, var et teaterstykke, hvor hun spillede den unge pige, som øh, som er sammen med den her ældre øh, hvad hedder det, kvindelige øh, forretningsdame. Øh, men nu er hun så, siden hun er blevet ældre, så kommer hun til at spille den ældre udgave, af, som, som hun spillede over for før. Og det handler meget om, hvordan hun er i den her rolle og snakker med hendes assistent, der spiller Kirsten Stewart. Den er meget langsom, den her film. Var den ikke på fransk? Æh, den er faktisk på engelsk, okay. meget af det, men der er også noget fransk og der er også okay. noget tysk. Øh, den er meget langsom, den er meget talende, det er meget... Øh, Louise Binoche og Kirsten Stewart op på et, øh, et stort hus op i Alberne, der bare snakker. Og det er så lækkert. Øh, jo, jo, det er vildt lækkert, og jeg synes faktisk, det var, jeg synes, det var imponerende i forhold til skuespillere, de her to skuespillere, hvor meget de captivated, altså de holdt mig fanget om en, hvor de bare, hvor måske øh, 20% af al tiden, der er i den her film, der er to timer lang, der læser de bare op for manuskriptet til den her, det der teaterstykke, de skal. Æ, men, men ret fanget af det, og det fungerer egentlig okay. Altså, jeg synes ikke, den er... Det var ikke mind-blowingly god, den her med, at jeg synes, det var, det var, stærk, og nogle virkelig, virkelig stærke roller. Æ, og jeg var fanget, og jeg synes, det var ret fint. Og jeg blev sådan lidt glad for Julia Binoche. Hun er godt nok sej. Den mm -hmm. En fransk skuespillerinde. Og det er Kirsten Stewart også. Æ, så måske skulle jeg kaste mig ud i hendes film Personal Shopper. Som jeg kommer til at snakke om i næste afsnit. Nå. Den er god. Den er rigtig god. Okay. Ja. Nå, men vi skal have placeret Claus og Sils Marie, og... Øh... Jeg er ikke med på den. Nej, det er jo. <laughs> <laughs> det er jeres hænder. Jamen, det... Er, tak. <laughs> altså, jeg synes, vi skal... På den anden side af... Altså, Apollo 13 og sådan noget for mig er den... Og det er jeg glad for, at du faktisk vil have den så høj. Jeg troede faktisk, vi var lidt længere nede. Ej, men jeg, har sådan lidt lyst til at... Jeg må tænker måske, The, The Wrestler. Er den bedre end The Wrestler? Er den bedre end Olsenbanden i Jylland? Det er den. <laughs> Som er nummer 52 på listen. <laughs> Please, lytter. Kære guder derude. er, der er ikke en, der har skrevet ind med det der. <laughs> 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 Ej, jeg tror også, det er fint nok, for jeg har en fornemmelse, at jeg er den eneste, der har, eneste af vores filmsnakværd, der, der har det her sådan had til, eller had, det så meget, irritation over Olsenbanden. Men det er jo et af de steder, hvor integrationen er slået fejl. Jeg har aldrig set en Olsenbanden-film. What? Jeg har det fint med det, altså. Det er skide altså. Du kører bare. <laughs> <laughs> øhm, men er den bedre eller dårligere end The Wrestler? Anders? Jeg synes, den er lige præcis dårligere end The Wrestler og bedre end Mulan. Jeg skulle ikke have nævnt Mulatten. Nej, det skulle du faktisk ikke. <laughs> Fordi uh, de, den er, ikke, den er ikke bedre end Kill Bill 1, synes jeg. Nej, jeg synes faktisk heller ikke, den er bedre end Kongen Kabale. Nej. Så jeg, jeg, jeg synes faktisk, den, den daler lidt. Er den bedre end Argo? Ja, jeg synes faktisk, den er bedre end Argo. Det kunne faktisk være godt, en god kommentering. Ja. Ja. Jeg tror faktisk, det er... Uh, in sync, Anders. Ja. Vi ja. er bare totalt there. Ja, det bliver vi ikke næste gang. <laughs> Nå. Fordi at uh, Clouds of Sils Maria... Den franske film øh, er simpelthen bedre end Argo, men dårligere end den danske kongekval. Sådan. Og nu skal vi til øh, Morten Iversen igen. Fedt. Fordi at øh, ud over at lave en quiz, så synes jeg jo, det er for dårligt, at der ikke er nogen Michael Bay-film på verdens bedste filmliste. Så vi skal have Transformers 1. Ja! <laughs> på, øh, på verdens bedste filmliste. Oh, der er og Morten Isse med bare bedste venner. Yeah. Uh. <laughs> nu er du glad. <laughs> yeah. Yeah. Ja. Ja, Jamen, jeg tror desværre ikke, at jeg kan gøre så meget, Morten. Ja, the tides are against me. Ja, altså, jeg er jo... Øh, altså, jeg, jamen. synes jo, det er den eneste, der bare er nogenlunde god. Jeg mener ikke bare nogenlunde god. Jeg, kan, jeg husker den underholdende, sjov og... Mm. Men er, og den ny. bedre, er den bedre end Guardians of the Galaxy? Nej. Nej. Nej, det er den ikke. Desværre. Jeg ville gerne, men... Øh... Okay, okay, okay. Men den er bedre end Men in Black. <laughs> <laughs> det synes Anders ikke. Det er faktisk sjovt, de er faktisk meget ens på en eller anden mærkelig måde. Men in Black, det er også en fed fin. Mm. Er den bedre end Olsen den i Jylland? Ja. Uden at jeg har <laughs> set den, så ja. <laughs> jeg er enig. Den er faktisk svær, om den er. Men er den bedre end Clouds of Maria? <laughs> Det er to meget. Det er lidt opad, okay. ikke? Okay, okay, okay. Jeg ved godt, jeg går lidt ned nu. Hmm. Men den er bedre end Phantom Menace, og den er bedre end The Mommy. Det, Det er den. Men den er ikke bedre end Toy Story Lego-movie. Eller er den? Det synes jeg faktisk den er. Yeah. Jeg synes den er, jeg synes Transformers er bedre end Chanted, men dårligere end Monty Python The Holy Grail. Så simpelthen en ny 59. plads. Hmm. Hvad siger du Amal? Det er jeg ikke afvisende for. Så den er lige præcis uh, dårligere end uh, Holy Grail. Hmm. Det synes jeg faktisk er en. Uh, ja, yeah, det er okay. Det, det kan synes jeg jeg godt, er en uh, skarp placering. Jeg kan godt sove i nat med den placering. Det var, det var jo lidt sjovt, det var to næsten ens placerede film. Mm. Jeg havde ikke forventet, at jeg skulle matche Cloud Social Marie med Transformers. <laughs> men <laughs> øh, at de skulle ende stort set ens på listen. Jo. Så derfor tror jeg, at vi skal hoppe over i noget helt andet, som okay. jeg heller ikke forventer ender samme sted, men det finder vi ud af. Fordi vi skal nemlig til Singing in the Rain. Oh. Eh. <laughs> Træden scroller helt op i toppen. Okay, Troels, kom så med. Hvad er din holdning til Singing in the Rain? Det er en af de fucking mest awesome film. Jeg elsker Singing in the Rain. Og for at være helt ærlig, så synes jeg, at Singing in the Rain er bedre end E.T. Det er godt nok. Det er et eksplosivt statement, det der, Troels. Jeg mener, vi har en ny tour. Singing in the Rain er dårligere end Jurassic Park, men den er bedre end E.T. Den er ikke bedre end Star Wars og New Hope. Det har den simpelthen ikke, Troels. Nu nej, med. den er ikke bedre end Star Wars. Mener du, den er bedre end Star Wars? Og der er en giant? <laughs> <laughs> vil, du, <laughs> vil du lægge navn til det, Troels? <laughs> mener du det? Ja, du, det, det no? mener jeg faktisk, okay. altså, altså, hvis, hvis jeg er sådan helt... Men jeg kan godt se, hvad I siger. Så det er ikke fordi, at jeg er sådan... Afvisende for vores argumenter. Nej, jeg er ikke afvisende for vores argumenter. <laughs> ja, altså, men hvis jeg skulle lave den der... Hvad for en film vil jeg se lige nu? I dag? Så vil jeg se drive. <laughs> jeg vil sige <så> stav også. Af <laughs> vores top 10 i hvert fald. Nej. <laughs> det er også lidt fordi det er sådan en mærkelig ar arbitrær ting. Uh, men jeg synes bestemt, at den er bedre end Lord of the Rings. Den vil jeg godt købe. Jeg vil godt købe, den er bedre end Lord of the Rings. Ja, det kan jeg også gå med til. Den er ikke bedre end Jaws. Okay, det, det kunne jeg måske også godt... Uh... Ja, jeg, jeg, synes, vil jeg, den... go jeg kan godt give mig på den, for jeres skyld. Jeg synes, den er bedre end Jaws. Lige præcis bedre end Jaws. Ja. Oh, yeah. Det er bare, at det gør mig lidt under for få de ud af top 5. <laughs> men du får så Singing in the Rain uh, ind uh, i top 5. Ja, top 5. Okay, But okay, nej. Jeg køber den. Singing in the Rain er bedre end Jaws, men dårligere end The Iron Giant. Bum. Fascisme, når det bedst. <laughs> wow. er bedst. wow. Fascisme, når det fungerer. <laughs> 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 jeg er lidt i tvivl. <laughs> Nobody got killed. <laughs> nej, nej, det er rigtigt. <laughs> Vi blev enige. Ej, det synes jeg, det er en flot. Vi har da fået en ny øh, top 5. Ja. Det er sgu da vildt. Ja. Lad os så se, om den næste film kan gøre noget. Ja. Fordi at vi skal til Wachowski for øh, familiemedlemmerne. Søsknene. Nene. Søsknene i The Matrix. Ja. <sighs> yeah. Damn it. Se. Okay, jeg vil gerne starte med ja. den. Fordi... Mm. Go alle de film, der er på vores, lad os bare sige, top 20, synes jeg også excellerer excel ved, at de holder i år 2017. De er ældet med ynde. Ja. Alle filmene på vores top 20. Minus Jaws måske, men den har bare sin egen charme. Øhm, jeg synes ikke, The Matrix har ældet med ynde. Er det rigtigt? Ja. Jeg synes faktisk, der er flere elementer i den, hvor jeg kan se, hvor jeg bliver lidt irriteret over det. Jeg, jeg, havde det, jeg brugte nemlig som argument i går, da vi snakkede om sådan rebo, en reboot, at der er nogen, der reboot så hvorfor? Den holder jo fint, altså. At jeg, jeg, synes faktisk, at lige præcis, hvis man sammenligner, så synes jeg, Matrix holder okay. Eller sequel, de to sequels er simpelthen så grimme. Jeg synes faktisk, at Matrix holder okay. men jeg synes måske, at det der lommefilosofi, det, bliver, det bliver lidt trættende. Femte gang, du ser det. For at i lige ud. At der, der spoler jeg bare gerne hen til action <laughs> Woo, nej! Slap vi lige for at han, han skulle knævre i, i en time. Det var da rart. Og Kjørn Reeves ser se sådan lidt uh, tom ud i ansigtet. Duh. jeg er i. Okay, nej, hvad med. Jeg har et bud. Kom med. Eller jeg har et spørgsmål. Er den bedre end Spirited Away? Uh, nej. Det er den ikke. Nej. Men jeg, det er jo også min yndlings Miyazaki film. Nej, det er ikke noget. Mm. Så er jeg måske den forkerte. Hvem er undersandet? Jeg har ikke set undersandet. Det, okay. det er en fejl. Det er en fejl. Den burde du se. Det skal vi lige ned her. Ja. Og når Troels siger, at det er en dansk film, du bør se, så er det virkelig... <laughs> så skal virke en. man lytte. Du skal faktisk have altså, have den på. Jeg, jeg, jeg tror på faktisk, lind. jeg havde den. For at det var min anden, du har den tredje bedste film i år. Ja. For mig. Det er en tatovering der. Lige på lænden. Ja, undersandet. <laughs> jeg ved ikke, hvad det betyder. Ej, det vil jeg gerne. Ej, jeg skulle have sådan en... Øh, hvis, hvis jeg kunne få en tram stamp lige sådan der... Lige Hvor var der bare står undersandet. undersandet. Så lige der, når jeg lige bukker mig lidt forover, man kan se min tråkkerrøv der, så kommer der bare undersandet. <laughs> det kan man så filosofere over, Ej, hvad det betyder. <laughs> det er fordi, jeg synes, at undersandet er fucking awesome. Ja, hvis man ikke relaterer til film, så er det måske sådan lidt mere... Altså, jeg tror ikke, at folk, der tænker hvis de så en tatovering over din røv, hvor der står under sand. Åh, oh, det han, må, han må være glad for den der, den skvillen der, er, der kom i 19 eller 2000 år. <laughs> Ej, det synes jeg. <laughs> Jamen, den er, det er The Matrix, vi snakker om nu, ikke? Jo. <laughs> ja, det er The Matrix, vi snakker om. Den er heller ikke bedre end Gladiator. Det er den ikke. Ja, det, det Nej. jeg synes, nu? den er bedre end Moon. Ja, det kan jeg også godt Ja, det, det kan jeg også godt. Moon, den forstår jeg aldrig rigtigt. Jamen er det så imellem Gladiator og Moon? Det, det er en ny 26. plads. Det sy jeg synes, vi er meget... Jeg synes, vi er gode til at finde sådan, sådan... den der åbenbaring, det her er den rigtige placering. Altså, jeg vil også sige, at jeg har den på i dag. Jeg har fået sommerferie. Jeg kan gå med til hvad som helst. Men så er den aller sidste film, vi skal have ordnet. <laughs> uh, vi har ja. den aller sidste film. Uh, er vi uenige nu? Det kunne vi godt være. Okay. Fordi vi skal til uh, Guillermo og Del Toro. Okay, jeg ved ikke, om det nærmere med italiensk. Det er nærmere De <laughs> <Er der så laughs> Spanier. Men <laughs> lige meget, øh, fordi det er jo Pans labyrint. Ja, simpelthen så flår at indrømme, at jeg ikke kan være med på den. Fordi jeg, det var meningen, jeg ville What? se den, men jeg kunne ikke få nogen subtitles. Og så da jeg kunne se den igen, der var jeg alene, og jeg kan ikke se sådan nogle film alene. Så jeg har ikke fået den set endnu, men den er på min liste over ting, jeg skal se. Jeg ved godt, det er en det, fejl. Det er lidt pinligt, ja. Jeg ved godt, det er en fejl. Ja. <laughs> jeg, tør, jeg bare ikke. <laughs> Ej, den er også lidt uhyggelig. Det vil jeg gerne i dag. Jeg sad også sådan. Her. <laughs> Anders. Ja. Det er en fremragende film. Det er en fremragende film, ja. ja. Men er den? Jeg tænker, jeg er lige nu i tvivl om den er top 10 fremragende. Og jeg kunne godt være med på den øh, diskussion. Fordi at. Øh at den. Bedre end wall Nej, -E. måske et dårligt spørgsmål lige dig. Ja, du skal ikke spørge mig. Er den bedre end Drive? Ah. Jamen, er den bedre end Drive? Er den ikke det? Er den? Ja. Åh, det går ondt. Det går virkelig, virkelig ondt. <laughs> Jais. Jamen, er den bedre end Leon? Lad os starte der. Det er vores øh, top 10 lige nu. Hmm, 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 hmm. Det synes jeg, den er. Så er den også bedre end Eternal Sunshine og Dark Knight, Pulp Fiction. North by Northwest. Det er, lidt, det, de, de, de er faktisk de film, der gør mest ondt. Og Oldboy, for den sags skyld, for jeg synes ikke, den er bedre end Oldboy. Eller Dark Knight. Eller North by Northwest. Eller The Shining, for den sags skyld. Det synes jeg, den er. Kan du så købe den er lige under Oldboy? det er lavt for dig, tror jeg. Nej, jeg kunne godt nærme, jeg synes, når jeg kigger på min top 20, er faktisk helt ned til min top 25, så synes jeg ikke, der er nogen, der er... Ej, jeg tror måske, så synes, synes jeg egentlig, at det er en ret stærk liste. Ej, top 20, så er jeg faktisk slet ikke i tvivl om, at vi det her det er klassefilm alle sammen. Det er alle sammen film, jeg en eller anden vil give, give fem stjerner. Det mm. kan man så diskutere, om det er... Altså, så vi kan altid komme ud i sådan den subjektive holdning om, at, mm, at den har lige lidt sådan, sådan... Men det er jo et fantastisk film alle sammen. Mm. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at de 20 film er, er mesterværker. Det synes jeg i hvert fald ikke, der er nogen tvivl om. Øh, så... Om det er lidt den ene, eller om det... Jeg ville nok gerne have haft den lige... Hvis jeg skulle være helt vælge, så lå den på den ny 8 som øh, det må så blive ny niende øh, plads. Mm. Øh, lige over The Good The Bad Og The Ugly øh, eller lige under mener jeg selvfølgelig. Og lige over Drive. Lige overdrive. Ja, det, over den vil jeg være ked af. Ja, og det kan jeg måske godt den kan jeg godt forstå. Jeg kan godt købe det, men så synes jeg jeg synes den er bedre end Dark. Nej, det synes jeg virkelig den er. Jamen det synes jeg ikke. Og jeg synes ikke den er bedre end Pulp Fiction Og North by Northwest og Oldboy. Bum, så er vi tilbage i udgangspunktet. <laughs> Det er en god podcast det her. Jo, no! <laughs> bare stillhed. <laughs> dum, dum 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 Okay, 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 så giver jeg mig en plads. Under North by Northwest over Aalborg. Okay, det kan jeg gå med til. Det er fint. Mm. Det er kompromiserende søndag. Jeg, jeg føler det er ret meget meget der. Jeg, jeg er en dårlig hackler. <laughs> jeg giver mig en så. Tjek, <laughs> <laughs> vi må øh, hellere hoppe til nyheder, og det var Åh, oh, hvad var det, det var? Det var et eller andet sindssygt. <laughs> creative Differences News. Ja. <laughs> Nå, ja, Creative, her er Creative Differences News med Troels Pew! Ja! Og så er det tid til nyheder for Hollywood. Og den no. lidt er altså lidt destruktivt Undskyld. Det er, fordi jeg, jeg, glæder mig allerede til de trailers, vi skal snakke om. Nå, men det er godt. Jeg er virkelig sejt. Lad os bare komme over den her nyhed. Okay. <laughs> men nyheden er, som den lidt sære titel, jeg proklamerer, Creative Differences Nyheder. Og det er fordi, at der er sket noget øh, voldsomt i Star Wars land. Meget. der kommer den her Han Solo-film. Ja. Yeah. Om den unge Han Solo. Og øh, der, instruktøren på dem var Phil uh, Lord og Chris Miller. Og Anders, hvorfor kan du godt lide dem? Jeg synes, deres tone er helt vildt fed i film, som blandt andet 21 Jump Street og 22 Jump Street. Oh. Og så ja, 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 jeg kommer til deres, øh, deres store trumfkort, som Magnum er... Magnum øh, Opus. Ja, det Lego Movie. <laughs> <laughs> ja, det er simpelthen instruktørene bag de her tre film, som Anders lige har nævnt. Um, og de skulle øh, instruere Han solofilmen. Og øh, den, har, øh, den her film har været i det, som hedder principal øh, shooting. Altså der, hvor de simpelthen skyder filmen. Det har de nu været i fire og en halv måned. Og der var cirka øh, halvanden måned tilbage. Og nu har de simpelthen... Så har Lucasfilm og Disney har simpelthen sagt, Vil du, vi gider ikke have jer længere. I fyret. Og så er de kommet med den her lidt vage term. Hvorfor er de blevet... Så folk de spørger, hvorfor blev I så fyret? Jamen det er så creative differences. Yeah. Og det er det samme som at sige, at vi er ikke helt enige om, hvad for en retning filmen skal tage. Og nu er vi blevet så sure på hinanden, at vi ikke gider arbejde sammen. Så det der er sket. Yeah. Og det er jo sådan lidt spændende, fordi det er meget, meget sjældent, at det sker tit, før filmen går i gang med at ligesom blive filmet i det, der hedder preproduktionen. det er meget, meget sjældent, at det sker under selve filmningen. Der, der var jo lidt øh, ved hvad hedder det Rogue One filmen der så havde vi jo Gareth Edwards som da der skulle til at laves reshoot så fik øh, han så hvad hedder det kom Tom, uh, Tony Gilroy hmm. ind og var med som øh, co-director. Og oh, hvad er det nu Tony Gilroy det er det han har lavet Michael Clayton. Michael Clayton ja det er rigtigt. Ja, han skrev en del af, en del uh, Born. Born film ja det er rigtigt. Ja. Så han kom simpelthen med ind og var med uh, instruktør på den, men han Uh, og det var også sådan at, fordi der måske var en uenighed mellem uh, instruktøren på selve filmen, og uh, hvad hedder det Kathleen Kennedy, som var, er uh, som leder Lucasfilm. Ja. Men de er simpelthen uh, de er simpelthen gode for hinanden. Og, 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 såsomt, uh, på han Solo-filmen. Og så som man kan forstå, så Kathleen Kennedy, hun virker som om hun har et trumpkort. Hun har vetoret. Hun har, det er hende der bestemmer. Yes. Hun, hun er, er the big Kahuna. Ja. Uh, hun det er det er hende der er producer på alle filmene. Og det er hende, der er, hun er executive producer øh, på det. Så det er hende, der og hun er direktør for Lucasfilm, dem, der ejer hele skidtet. Og dem, der bestemmer hvad reelt, hvad der skal ske. Mm. Øhm, så, så det er sådan lidt spændende. Og Kathleen Kennedy, hvis man skal sammenligne med... Der er jo det her Marvel. Der er Marvel Marvel Cinematic Universe. Det er jo styret af ham, der hedder Kevin Furch Og du kan, man kan lidt sammenligne dem. Mm. Altså, Kevin Firch, han er og Kathleen Kennedy, de er de står lidt for hver det. deres. Og det er dem, der bestemmer. Det er, hvad hedder det? Krem eller krem. Ja, det er dem, der bestemmer. <laughs> ja. Øhm, og kan Kennedy som smidt de her ud. Og det er der forskellige rygter om, hvad det skyldes. Og det var, hvad jeg, kan, hvad jeg kunne forstå, så er det fordi, at den måde, de har filmet, i hvert fald 21 Jump Street, nu er lidt sværere med det Lego Movie, givet det en animeret film, men, men at det er meget baseret på improvisation altså lad skuespillerne spille mm. scenerne ud, og gøre mm. som lidt, når jamen, tjener en take som på at gøre et eller andet, andet fjollet, og så ser vi, hvad der sker. Mm. Det er måske ikke måden, man kører en Star Wars film på. Det er det ikke, og slet ikke, når den er skrevet af Lawrence Kasten, ham der har skrevet uh, hvad hedder det? Empire Strikes Back. Og han er, han er meget streng, og det var faktisk en af hovedgrundene til, at uh, de stoppede det her samarbejde. Det var simpelthen, at instruktøren og man skrev forfatteren, uh, de kunne ikke sammen. Det om, er jo også ham, der... Lawrence Kasdan og også ham, der lavede Raiders of the Lost Ark. Men det, jeg bare ikke forstår, det er, at når man... Øh, manuskriptet er vel skrevet før... Hvad hedder det? Øh, äh, Miller og... Hvorfor er navnet lige væk? Æ, Phil Lord. Phil Lord, tak. Inden de blev sat på. Så de må jo... Som, de må have købt manuskriptet. Ja. Præcis. Så altså, de må have kigget på det og så tænkt... Det her, det er sjovt. Det er den vinkel, vi også godt kunne se. Vi køber os ind på det. Ja, tak. Men derfor kan jo eksekveringen vel sige, det vil ikke godt være... Ja, så hvis de er vant til, at et manuskript det er en uh, guiding det er star, ja. men det er ikke nødvendigvis noget, man følger slavisk. Nej. Ja. Øh, og det er ha ham her, man ikke enig i. Nej. Og det så har været et, uh, rygterne siger, at det har været relativt loos og rodet, hvilket, at uh, Kathleen Kennedy overhovedet ikke uh, kan acceptere. Uh, ja, eller heller ikke er særlig glad for, så det har været noget rodet generelt. Så de er simpelthen blevet fyret det er måske også noget råd i en film, hvor man har så meget original source material, og man skal forholde sig til, at man bare leger fri leg på sættet. <laughs> ja, nu går rygterne på, at Free uh, Jump Street, det er et kryds mellem Men in black univers, Så jeg tror, Phil Lord og, <laughs> og, Melody, de så er sådan rimelig loose, hvad end går. Ja, det tror jeg også. <laughs> øh, men også en af de der, der var meget uenig om, hvem er hans solo-karakteren? Mm. Fordi ja. at uh, en af de ting, som, som hvad hedder det, uh, der var ude, det var, at uh, for Lord og Miller, øh, de var, de vil gøre ham mere komik, som en mere en kom, klassisk komedikarakter. Jeg hørte yeah. Ace Ventura. Ja. Yeah. Uh. Og <laughs> det er ikke Han Solo, og det kunne øh, ham Lawrence Kasten ikke acceptere, at han blev, fordi han er Han Solo er sarkastisk og selvisk. Han er ikke en, han er ikke Ace Ventura. Nej. Nej. Og det kan jeg måske godt købe med på. Ja. Og jeg har sådan lidt... Jeg har nemlig ikke lyst til... At jeg kan ikke se Han Solo være en 21 Jump Street film. Ikke at sige, at 21 Jump Street er en dårlig film. Jeg kan bare ikke se de to sådan smelte sammen. Nej. Og så jeg kan måske godt... Jeg er ikke, er ikke... helt sådan... Når man hører det her, er jeg måske sådan... Kunne det måske godt være meget fint, at de gik fra hinanden. Øh, hvis det var det, der var endt. Men... Nu har man jo så fundet ud af, hvem der skal ligesom tage over. Og det er jo den lidt mere kedelige del af de her nyheder, fordi jeg har sådan set ikke noget problem med, at de er blevet fyret som sådan. Jeg synes faktisk, det er et kado til de to faktisk, ja. fordi jeg synes faktisk, Garrett Edwards, at det nok har været en... Han har jo et eller andet gået på kompromis med sin integritet ved at sige, jamen det er godt, du køber ikke ind på den måde, jeg gerne vil have det, så gør vi bare ligesom du gerne vil have det. Så på mm. en eller anden måde, så, ja. så giver uh, Lord og Miller jo sådan lidt fingeren til katten Kennedy. Det er fint, du synes det. Vi går ikke på kompromis med den måde, vi gerne vil lave film på. Så vi vil hellere sige nej, og så kan du vælge at fyre os, hvis det ikke er okay. De, bliver blev så fyret, og så gik de over og lavede noget andet. Så det er det sådan lidt, det er en dårlig historie, ja. Men jeg tror egentlig, at Lord og Miller nok skal komme ud af det på den, fint på den anden side. Fordi de har jo et eller andet sted bare vist, at de står ved den måde, de gerne vil lave film mm. på. Jeg tror bare ikke, det er sådan, verden fungerer i uh, big business Hollywood. Fordi der er det sådan lidt, hey, der er mere end én, det er ikke jer, der er, I, I ikke de eneste, der er omkring at lave en film. Men så skal du ikke ja, altså, nu ved vi ikke, hvad der er foregået, men jeg er da ret sikker på, at de har ikke lagt skjul på den måde, de gerne vil lave en film på, inden de gik i gang med det her. Så, så et eller andet sted, når du køber ind på at tage en anderledes type instruktør, eller en, der har sin egen vision, så skal du også købe ind på det, og så skal du vælge en anden. Nu skal du ikke starte med det. Nu skal du lade være. Jamen, altså, jeg ved ikke om det er det Jeg synes egentlig at øh, Jeg tror at Jeg er sådan mere på Jeg synes at det er sådan lidt Når de var i gang med at fuck det op Jamen så fyrer vi dem da Hvorfor er det de ikke øh, Nå, ja, Altså ja, ja. Hvis, hvis, hvis de ikke øh, Hvad hedder det øh, Instruktøren har ikke altid ret Jeg er creative Så jeg Men, er Jeg er den store kreative sjæl Så jeg ved at alting er korrekt Nej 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 Sådan fungerer verden ikke Det er et samarbejde Om at lave en god film Og hvis det nu var en dårlig film De var i gang med at lave Så er det måske det eneste rigtige at gøre så er det jo at smide den på borden, og så sats på, man kan så sige, Men, ja. ja. Men nu lød Kathleen Turner, eller øh, hun er ikke som en, der, øh, der gik på kompromis med noget. Nej, det tror hun nok ikke. <laughs> hun giver så nok ikke særlig meget. Nej, <laughs> det tror jeg heller ikke. Hendes mand er jo så også... Så hvis de øh, bare har skulle bøje sig for deres, eller der, hendes vision af, hvad det skulle være, så kan det godt være, at de bare har sagt, F you. Ja. F you. I'm going home. Ja. Yeah. Altså, jeg vil ikke, øh, det, det er jo lidt det, der er, når, hvad hedder det, det er jo sådan en ting, som er sket meget med, Øh, hvad hedder det, instruktør, det er, eller altså, de her store franchise, så hiver de sådan en, en, mere ukendt instruktør ind, for at lave en af de her mega blockbuster, øh, som, fordi de vil gerne have den originale stemme. jeg er altså ikke altid, det går lige godt. Men, men jeg synes jo, det har lykkedes for Marvel, så det er det, jeg synes, oh, at... de smed jo Edgar Wright på porten også. Det gjorde de, og det var synd, fordi ville vi ikke alle sammen gerne se set en Edgar Wright Ant-Man. Jo, jeg vil og nu se. får vi en uh, Taiki waititi uh, tor som ser amazing ud, og der er væk forskel på en uh, og hvad det hedder Guardians. Uh, Gun. Ja, James Gunn. Der er væk forskel på James Gunn som instruktør og de folk der er Russo Brothers fra, uh, fra Civil War eller uh, Winter Soldier. Mm. Altså så der er man, man kan tydeligt mærke at der er en anden stemme bag. Øh, men jeg, jeg synes heller ikke, det er et dårligt bud, men man skal jo også bare være opmærksom på, at jeg tror ikke, at så sker der nogle af de her ting, hvor, nå, okay, jamen så kunne de ikke leve op til opgaven. Mm. Altså, jeg er, jeg er lidt mere på Kathleen Kennedy øh, <laughs> og Lawrence Kasdan, øh, fordi jeg har sådan lidt... Det er nok dem, der ved bedst, når det er Star Wars, fordi det er fucking dem, der har været med til at starte det op. Ron Howard. Ja, ja, men så kan vi diskutere, at Ron Howard, <laughs> det er det mest død, syge fucking valg til en instruktør. Altså, det er jo som at... Altså, Altså, det er tand mere kedeligt end øh, Spielberg. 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 Altså, det er simpelthen så gammelt og godt. Har I ikke set, at hans, øh, han lavede sådan en uh, Get Out and Vote-video, da Obama han skulle vælges første gang? Nej. Det var sådan noget med, at øh, det er jo i på på apokalypsen hvis ikke folk <laughs> Det var mega. Men den er sådan totalt underspillet. Han sidder, sidder bare med kasket og snakker til kameraet sådan helt stille og roligt. Mm. Men det har grineren, det han ja. siger. <laughs> ja, og Ron Howard, bare lige, det er jo så ham, der skal instruere hans solo nu. Og det er ham, der har lavet Apollo, Apollo 13 og uh, Rush. Og uh, Beautiful Mind, den ene oh, cool film, Troels, uh, til. Um, så du græder til at Ja, det må se. Rush var en fed film. Rush er en mega fed film. Jeg må sige, Heart of the Sea. Ah, Jeg, ah, oh, jeg kan ikke huske, oh, er det den, uh, er det no. den, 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 den gode, den middelmåde, er den elendig elendige Hemsworth? Det er den gode Hemsworth. Den gode? Okay. Jeg lidt det. Ja. ikke det den gode Hemsworth, det er en dårlig film. Men han har jo også, han har jo faktisk været, været med ind over, han har været en del, han har arbejder en del sammen, sammen med George Lucas. Han var jo ham, der instruerede Willow, som var ja, et øh, ja, Lucas-projekt. Øh, Og han var jo også med i uh, George Lucas' første film, American Graffiti, som hmm. skuespiller. Nå. No? Yeah. Uh, Ron Howard Ron Howard startede som uh, skuespiller. Barnestjerne. Ja. No. Yeah. Nå. Yeah. Trailers. Skal vi se trailers? Og det er jo en uh, lækker bisken af en omgang. Det er det. Ja. Yeah. Fordi den første trailer, vi skal snakke om, det er en trailer, der lige er udkommet. Og, og det er til Anders' yndlingsfilm Pitch Perfect 3. Kommende mm. yndlingsfilm. <laughs> okay. Anders. Ja. Yeah. Hvad synes du om den her trailer til Pitch Perfect 3? Altså, en af årtiernes bedste film, det må jo være Pitch Perfect 1. Altså, den er eminent god, den film. Jeg vil sige, at den er god, eminent, det er måske lige... Det er en stærk film. Toren der er Sound Machine, den er hylende skæg. Han kan fem stjerner. Hemmel. Jeg har ikke set nogen af dem. Det er en fejl. Okay, nej. Jeg tænker ikke, det er. jeg må så... jeg synes, du, du må godt se etteren. Okay. Og egentlig også to. Ja, også to. <laughs> var de ikke også i Europa i toeren? Det var de da. Nej, de, de tog bare over, for, fordi de havde den der. De ja, skulle, det var de skulle, se, øh, Danmark, fordi det var hovedkonkurrencen derovre. Ja, okay det her, der ligner det så, at de er alle sammen gået hver til sit, de er studeret og alt det der, de uh, laver alle mulige mærkelige ting, og de skal så gå sammen igen, fordi de savner at synge, så går de til en international sangkonkurrence. Men det er ikke en sangkonkurrence, nødvendigvis, ah, det er bare en ø, musikfestival noget. De rejser rundt og ligesom laver sådan noget show for, hvad hedder Fodaterne. det, Amerika for amerikanske yeah. soldater i Europa. Jeg, jeg glæder mig helt vildt til at komme tilbage og, og øh, og især jeg også høre kommentatorerne, hvad hedder hun? Og øh, hun Elizabeth Banks. Ja. Og jeg, jeg glemmer, hvad den anden hedder. Den. Mm. Det er hyldende morsomt. Jeg ved dog ikke helt med historien i den her. Jeg synes måske, at det virkede lidt øh, all over the place, i baseret på den her trailer. Det virkede til at være et stort virvar af alt muligt. Så det er jeg lidt bekymret for, hvad der egentlig er, der er plot i den her film. men Vi skal danse på soldaterne. <laughs> <laughs> jeg vil gerne sige det. Kæft, jeg blev skuffet over den her trailer. Den ser virkelig ikke særlig god ud. Det, den ser rodet det, ud. Den ser rodet ud. Ja. Det ligner et, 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 et let irriteret money grab. Ja. Altså sådan, oh, okay, der er en sure money. Nu, nu kører vi den. Det det, det, det virker. Det også. Jo, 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 jo. Men det, selvfølgelig er det det og sådan noget, men det virkede bare kedeligt. For det, mig lignede det, og jeg er ked af at sige det, men det lignede for mig Hangover tre for Pit Perfect. Det kan jeg godt give dig. Eller Sex and the City. Var der tre film? Ja, er der ikke <laughs> to? Der er to. Jeg tror, det er okay. to. Okay, men toeren. De nåede simpelthen det samme trin af ringenes fra et til, på et til to, som den her gjort fra et til tre, apparently. <laughs> <laughs> ja, så... Jeg det jeg, jeg, jeg skulle... Men noget. vi skal anmelde den. Selvfølgelig skal vi det, Anders. Woo! Selvfølgelig skal vi anmelde Pitch Perfect. Og jeg kan sige, at den kommer den 22. december. Og, og, jeg håber, at det er Martin, der skal anmelde den sammen med os. Det kunne være meget sjovt. Ja. Jeg håber Martin også det? Ja, oh, han okay. er også fan. <laughs> okay var ikke lige så stor fan. Der, der, vi, havde, vi havde virkelig et af på besøg den dag, hvor vi havde øh, hvor vi så Pitch Perfect 2, hvor Andersen så... <fim> fem stjerner, og helt <lid> op at køre. Det var sådan, vi andre gav den tre, og var sådan lidt... Jamen, den er sgu meget sej, den her. Det var meget morsom, men altså mere fantastisk. Ja, den også med sådan helt op... <lid> er <lid> der, jeg kan ikke lade være. Har I set Kops musikvideo? Ja, men det er fucking til etteren. Yeah. Se se, okay. se Pitch perfekt. Oh. Og, og, og Cops ja. Nå no. no, Det er næste trailer Anders Det her det er en trailer til dig Det er lidt kedeligt Fra mig <laughs> til dig og det er uh, en trailer, som... Uh, som Niels... jeg skal lige hente mit amerikanske flag og hejste op et eller andet sted? Jamen, det er du nødt til. USA. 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 det er Niels Steinmeier, der sætter den ind på uh, Facebook. Ja. Tusind tak for det, Niels. Og det er traileren til Stronger med Jake Gyllenhaal i hovedrollen. Som? Det ved jeg ikke. Boston, <laughs> Boston Marathon. Offer. Okay. Offer. Okay. Han, han, spiller uh, Jeff... Uh, Bauman, eller yeah. Bowman, øh, som øh, det, øh, ser på, at hans kone øh, løh, løber. løber Boston Marathon lige der, hvor der er den her bombesprængning, og han mister sin ben. Og så følger man så øh, hans genoptræning bag. Vej tilbage til livet, tror jeg. Ja, yeah. Stronger. Anders, det her det er jo lige en lean film for dig. Det er jo sådan en film, hvor jeg tænker, det har alt, hvad du gerne vil have. Det eneste, man mangler, det er Donald Gleason. Prøv at se, hvis det nu er Donald Gleason der var hans storebror. Nej, ah, Carey Mulligan som løberen. Ja. Uff, nå. Men, okay. Den her film. Ja. F Jeg kunne egentlig godt have tænkt mig en film om uh, Boston Marathon uh, bombing. Det kunne egentlig have været spændende. Den er lavet. Er den det? Ja, ja. Hvornår den kom skete ud den år. Hvornår skete det? Var det i 2005? Oh, er det for 10? 2013. 13? Okay, ja. så det er ret nyt. Ja. Og det... Okay, jeg vidste faktisk at ikke, at der var lavet en fed lov. jo, jo den kom sidste år. Nå. Øhm. Fordi, men det skal bare handle om bumpningen, og ikke... Det menneskelige drama. Ja, altså, det så så dansk ud. <laughs> <laughs> okay, men... Øh, Nej, jeg, der er intet i mig, der har lyst til at se den her film. Jamen, det var Jack Gyllenhaal. har. Ja. Altså, jeg synes faktisk, Jack altså, hvis man får se den, så er det på grund af Jake Gyllenhaal. Altså, ja, han, helt ja, Altså, han greb mig, men, øh, men, men, jeg bliver... Men det ikke, du ser du heller ikke om Prince of Persia. <laughs> wow. Du skal, hvis du gerne vil se noget om, øh, hvad hedder den, øh, Boston Marathon bumpning, så skal du Patriots Day. Nå, nej, er det også om det? Ja, ja, ja. Nej, nej nu, nu skal jeg hejse min flag endnu højere op. <laughs> ja. Jeg har det svært med sådan nogle amerikanske film om katastrofer, især når de er sket for nylig, eller sådan store begivenheder. Yeah. Solly og... Uh, det bliver bare sådan noget... Det Solly, Solly var også kedelig. Men yeah. United 93... 73? Hvad var den hed? Ja. Den er fed. Er det 9-11? Ja, men det er den fede 9-11. Okay. Det er den, der, var, oh, det er yes. den, der, der ikke det hedder, den, der hedder det, der World fede. Trade Center. Jeg er med. Men <laughs> Nicolas Cage... Uh, no. Nej, men det, er så, det her det er så så patriotisk ja, ud. Ja. Så kvalm. Ej, men det blev simpelthen så meget. Men det altså. så også ud som om, at der var lidt en historie den der med udstillingen af de her ofre og, og altså han i hvert fald sådan lige hvad sådan kunne eller med replikkerne og sådan, så siger han jo noget på et tidspunkt med, at han ikke gider at være den her mand, de trækker frem, mm. når de skal parade. Altså, ja, lave parader. Her og vise, ja, vise synge Star Spangled Banner og ja, se, hvordan at, Så uh, hvis det måske de ikke kan knæk være en... Uh... De knægtede også ikke. Ja. Så hvis det måske kan være sådan en lidt kritisk kommentar på, hvordan man sådan... Ja. Så kunne du måske... Ja. Det, er sådan det... Altså, det er sådan en film, jeg venter på at se, om den får gode anmeldelser. <laughs> Fordi det, virkelig, det siger mig ikke noget. Mm -mm. Altså, Game det er... of Thrones. Videre. Ja. <laughs> Vi går videre. <laughs> og det er nemlig rigtigt. Vi går nemlig videre til den... Vi skal snakke om den nyeste Game of Thrones trailer. Fordi Game of Thrones, der er fandme ikke lang tid, til det begynder syvende sæson. Nej, og juli. Par uger, 3 uger. Ja, yeah. tre uger. Nej, 16. juli. 16. Ja, søtten. Åh ja. ja. Vi skal, skal, vi må også skal, skal vi lave et eller andet. Skal vi finde ud af et eller andet. Vi må vi må, vi, må vi, finder et på la, noget. vi finder på et eller andet. Det må Stay vi gøre. Stay tuned. <laughs> <laughs> Men nej. Amal, er du sådan en der skal sidde klinet til uh, Game of Thrones? Jeg er jo en af dem, der startede med at se serien, skal simpelthen op, fordi jeg er sådan en, jeg skal have lidt justice ind. Ellers, hvis jeg bare ser on og på on så bliver jeg sådan lidt træt. Så jeg stoppede stoppet faktisk, og så så jeg den igen, og så kørte det. Øh, og, og i den sidste sæson, der kom der lidt justice, og det ser ud som om, at nu skal vi endelig til at have noget justice. Der er nu, skal nogle de, ind, nu skal de endelig få smæk, alle de onde mennesker. mennesker, der skal slås ihjel, og yes! det er nu, det bliver godt. <laughs> så du, du, du er meget sådan en, der, du, du var ikke så glad for, at, der bare, er, at alle de gode fik hukket hovedet af? Nej, nej, så bliver, så bliver jeg træt af det. Altså, jeg, altså, det er jo real life, så kan man lige skal gå ud i virkeligheden, og så <laughs> må vi gå ud over alle de gode. Men jeg seriøst, Wow, det var blik. Men altså. wow, mind mig om, jeg ikke skal til Aalborg. <laughs> <Ja>. <laughs> men når det, Op til når, når det, Alan <laughs> det ligesom det, der var sådan intriguing med den her trailer. Det var jo den der tale, man hører over det meste af traileren. Jeg tror, det er Jon Snow, der snakker. Om, at nu skal de her to familier forenes i kampen mod det onde. Og jeg håber så meget, at uh, Daenerys Targaryen han snakker om. Men, jeg vil kunne forestille mig, at det er sådan noget, der kommer i slutningen af sæson 7. Det Og så starter vi så, sæson 8 på den der måde. Ja, sådan. ja. Men det er så noget, når de gør sådan noget i traileren. Fordi det er det første, jeg venter på, når jeg ser noget. Det er sådan at høre de der ord fra traileren, eller scenen. Hvor fanden er det, den scene af? <laughs> Og så kan du bare få lov til at vente øh, syv timer. Jeg glæder mig. Det ser ja. virkelig fedt ud. Mm. Du, du, det, du har jo været sådan, sådan lidt uh, nej, jo, øh, Game of Thrones havde. Ej, husk nu på, at jeg synes, at 6. Ah, sæson var federe. men det, ellers har du havde den lidt. Jeg synes, at 4 og 5 var rædderlige sæsoner. Det var det er, ikke, er stærke ord. Ej, ah, men der var jo ikke enten nogle hoveder på en hylde, og så fejrede hun noget guld. Det er virkelig, <laughs> det er virkelig indbegrebet af de to sæsoner. Røvsygt. Ja. Det eneste, jeg glæder mig til at se alle karakterer på den er en og jeg blev træt i traileren af at se det igen. Og ved du, hvem det er, Ja, du kan ikke lige Bran. Bran, han er det mest jammerlige. Jeg hader Sansa Stark, altså. Ej, hun er blevet sej. Uh, whiny. Nej, hun er kanai. Så hun er hun ved at forråde hendes bror i slutningen af sæson 6 med, med Littlefinger. <laughs> Skulle du lige til at sige, kalde hende, hende, a conniving bitch? Ja. <laughs> <laughs> jeg tror faktisk, jeg selv har brugt horror i stedet, men okay, <laughs> <laughs> <hårdere i> Troels. <laughs> uh, check men øh, jeg glæder mig, og der kommer mere Game of Thrones for os. Hvad er du imod, brand? Prøv Arke, lige, at hurtigt er, er det bare fordi, nee. Er det bare fordi, han ikke har nogen ben, der virker, eller <laughs> <laughs> nej, men det... Det Anders det, det, nej, Anders, det, Anders, det er altså en dårlig grund til, at du ikke kan lide ham. Det synes jeg er simpelthen er for dårligt. Fy, det er diskrimination, ja. <laughs> Det er fordi, det er sådan en lommefilosofisk. Han sidder i den der slæde, og så sidder det, og mm, taler til en ravn, og så pludselig er der et levende træ, og så er der mærkelige ting. Det, jeg kan forholde mig til drager, der spytter i. Jeg forstår det, jeg forstår det, jeg forstår det. Det er simpelthen fordi, det er sådan lidt for dybt for ham. Det, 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 højt raven. det, er, det er Men det lidt for det, højt jo. Ja. Kan det ikke være, øh, det er kan det derfor, være... Det er også derfor, det han ikke kan lide... Hvad hedder det? Matrix længere. Det er simpelthen for dybt for ham. Han er simpelthen blevet shallow på det sidste. Simpelthen en, en trist af en menneske, der ikke kan se vi skal videre <laughs> Uh, skal vi Jakob Lund Jakob Lund ha Har han uh, tre stærke Det har han Først og fremmest vil jeg bare lige sige At hans store problem med The mommy Han var meget enig med os Vi er tilbage til The Mummy For øvrigt mm, ja. Det var lige hurtigt <laughs> Og den er dårligere end sæson 6 af Game of Thrones Dog Øhm uh, The Mummy okay, Tak Det er da jeg da virkelig glad for at høre <laughs> Hans store problem med det Det er Og som vi snakker om Det er den her stil Der var sådan lidt blah, All over the place i den men at han pinpointer, at det er Russell Crowe's karakter i den, som Jekyll og det mm. der, halløj, den kører sådan meget mørk, seriøs stil, og det er meget seriøst omkring ham, og så når man skifter til Tom Cruise, så er det mere sådan action, slapstick, comedy, mm. og det og er det, og det hele det der skift, der, der forstyrrer ham, så jeg var meget enig. Nå, men han slutter sig med at sige, mere Dark Universe, ja tak, mere Dark Universe med Tom Cruise, nej tak. Den, enig, den køber jeg. Nå. Vi tager lige tre stærke fra ham. Wonder Woman 2, det bliver med Patty Jenkins som instruktør. Og hun er også ved at skrive manuskript allerede nu, sammen med Jeff Johns. Så ved I det. Ja. Så er der noget værre palaver omkring uh, Gal Gadots uh, løn. Det der, er, der er jo ikke rigtig noget palaver. Er der ikke det? Nej. Altså det, altså, de har været ja. ude at sige, det var, at uh, Gal Gadot hun fik den samme løn, Uh, som, uh, hvad hedder det, Henry Cavill fik, uh, da han lavede uh, den første uh, Man of Steel. Altså og det, i, var egentlig, det var egentlig mere, fordi der var nogen, der var ude og sige, hey, det er simpelthen for dårligt, eller der var nogen, der var ude og sige, fik de nu den samme løn, de to? Det har de faktisk været ude at få. Det, de fik faktisk den samme løn. Men der kan man så sige, at deres løn, det er 300.000 dollars på en film. Ja, det og synes jeg med så med et kickback. Okay, er der et kickback? Ah. okay, det skal du nok være glad for, fordi ah. at den smadrer box office lige nu, Wonder Woman. Ja. Og det er fedt. jeg er ret sikker på, at der ligger et hæftig kickback på hende. Altså. Anden stærke fra Jacob Lund, fordi vi havde overset, en ting med Han Solo, nyt. Ja. Fordi Lord and Miller, rygterne går på, at de snakker om, at de skal overtage The Flash. Nå. No. Med DC som instruktør. Ja. Bum. De, de, var hurtige. De var hurtige. Og så til allersidst, der kommer et nyt George R. R. Martin-projekt, nu når mm. vi snakker Game of Thrones, fordi at Sci-Fi Channel, de har bestilt et pilotafsnit til en ny serie baseret af George R. R. Martins Night Flyers. Det er noget med nogle gruppe mennesker, der rejser ud i rummet, for ud i vores solsystem, og så sker der nogle rumvæsener, og der sker mærkelige ting. Folk bliver dræbt. <laughs> med Sci-Fi Channel lover, at de afslutter den serie inden, at... Øh, eller, når den er fortalt færdig, og igen, så bliver det glad. Det gør de nok ikke. <laughs> <Nej>. <laughs> Nå, skal vi til det? Ja. Yeah. Her er et larmende lydklip fra Transformers: Revenge the Fallen Night, Night Lord of the Fallen Fallen Night, the Last Night, mm, the Last, the Last Jedi. Check. Transformers, the Last Night. Transformers, the Last Night. kommer her. Jeg yeah, I wanna see some dead robots. We're not supposed to be here. We're kids, man. We get away with anything. I was... just a normal kid. Before my world fell apart. <laughs> no, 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 look at me! Wake up, Canopy! Went to a normal school. Lived a normal life. Some kids used to tease me. Wow. Who is he? as you're concerned my boyfriend how long is that even going on it's a you run like a girl We're family now you're going to take care of your promise just don't expect any bedtime stories det var et fra transformers the last night <laughs> the last night tak <laughs> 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 den var den var virkelig væk igen transformers 5 transformers 5 den måde vi kører vores anmeldelser på, siger det allerede. Nu, her til start, det er at vi snakker om film uden at komme ind på spoilers. Men vi spoiler Transformers 1 til 4. Ah. Uh, uh. yes. Jeg ved ikke, hvad der er at spoil. Det ved jeg ikke. Men øh, vi, øh, vi gemmer altså øh, alt den gode øh, historie og øh, alt det lækre og overraskende, der sker i Transformers 5 til på den anden side, hvor vi spoiler løs. Ja, yeah. ja. Yeah. Yeah. Transformers 5, the Last Night Det er jo øh, igen Michael Bay, der står bag øh, kameraet. Og øh, den store ændring der skete i Transformers 4, Age of Extinction, det var at Shirley Buff blev weird og øh, han blev <laughs> lidt han lidt sær. Og øh, så i stedet for ham som hovedperson, så kom Michael, Mark Wahlberg ind som Kate Jaeger. Og øh, han er også med i fem her. Og øh, den fortsætter egentlig, hvor firen slap. Øhm, yeah. Så vi har egentlig øh, de samme øh, stemmer, der ligger til øh, Transformers' sådan noget, som Ken øh, Watanabe, og hvad hedder han? Ken Watanabe. Ken Watanabe, og så øh, havde vi Hvad hedder det? Vi, vi, der er jo mange af dem. Altså, der er jo selvfølgelig de to store, ikke som er øh, Optimus Prime, Peter Cullen, og, yeah. og øh, Frank Welker, ja, som er Megatron. Præcis. Det gør, du kan huske. Tak. tak. <laughs> dem, der nu siger, Megatron og Prime. Og det er det eneste, de siger, fordi den eneste måde, man kan kende forskel på dem, det er, at den ene siger, hver gang de slår Megatron, Megatron, Prime. Megatron, Prime. Megatron, Prime. Det er jo sådan, de slås. Og det gør de ikke så meget i den her, fordi den her film den starter egentlig med, at uh, Optimus Prime, han er væk. Han øh, svæver rundt frosten ude i det ydre rum, og øh, verden i dag, det er simpelthen, hvor at de her øh, militære organisationer, de ligesom holder de her Transformers og Decepticons øh, nede, inde i sådan nogle lukkede... Minus Cuba, hvor de gerne må... Yeah. Yeah. Oh, yeah. oh, yeah. Ja, jeg skal ikke sige noget, jeg skal ikke sige noget nu. <laughs> ja, God. minus Cuba. De, og øh, Mark Wahlberg, han har så en skråthandel, hvor han gemmer nogle af de her Transformers, vi kender fra de foregående film. Der sker nogle ting med Optimus Prime og Cybertron, og verden er ved at gå under. Det er vel det. Er vel det. Ja, det var en fin recap, Anders. Tak. Der skal, åh, jeg glæder mig virkelig til, at jeg skal fortælle den i spøjlafsnittet. Jo, oh, det bliver godt. Altså, jeg kommer bare til at sige bum, bang, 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 bang. Nej, jeg tror på dig, Troels. ML Ja. Transformers for dig. Go. Ja, altså <laughs> generelt Transformers eller Transformers 5. Altså, generelt. Altså, det er fordi, at du da vi skulle vælge, ja. hvem der skulle være det, så hvem, vi spurgte sådan, hvem skal in og så ind til Transformers? så sådan, så du råbt. Altså, hvorfor kan du lige Transformers? For mig så er Transformers, øh, det er, øh, for det første så er det nostalgi. Mig og min store, hvor vi plejede at se Transformers for en flimmerklassen, uh, flimmerklassen, på TV3 lørdag formiddag. Der sad vi og så Transformers. Og da jeg så den første Transformers-film og hørte Optimus Prime stemme, som jo er den originale stemme for tegnefilmen også, der blev jeg bare overvældet af barnlig glæde og joy and wonder. Altså, jamen seriøst, det var bare... Jeg, var, jamen jeg sad sådan, nej, og der Bumblebee kom, og det, for mig der er det bare en... Det var da man var barn og så tegnefilmer, der prøvede man at forestille sig, hvordan det ville tage sig ud, hvis det var en rigtig film, og man ville jo gerne se det på film, men da det så kom, der var det bare perfekt, Altså. Det, altså, jeg er jo en af dem, der ikke bryder mig særlig meget om, at der er mennesker med i de her film. Det skal der selvfølgelig være. Men altså, jeg elsker jo robotterne. Jeg synes, at de menneskelige skuespil, eller skuespillet er noget af det værste ved de her film. For mig, der er det eksplosioner og robotter og komplet virkelighedsflugt. At man bare kan læne sig tilbage og se de her også sjove og, se og seje robotter. Sådan går amok. Altså, det var joy. Det var bare en glæde. og er det gældende i 2, 3 og 4 af Transformers. Ja, altså jeg, synes, altså jeg kan bedre lide, altså 1 og 2 for mig hvor de, sådan de ypperste også fordi at jeg kan godt lide den måde, Shia LaBeouf han ligesom er med i, han, jeg synes, jeg kan godt lide ham. Jeg kan ikke lige så godt hans romantiske forhold i de film, de der piger, de kan godt bare være skåret ud for min skyld. Øh, og så øh, Træren der øh, generer hende der øh, øh, pigen, som han prøver at være sammen med, for, øh, med for meget. Hun bliver simpelthen, og hendes, sådan, hun er jo med for at være lækker, og det er de andre piger også. Og Det bliver bare, det bliver bare lidt for tydeligt, at de er med for, læk, med for at være lækker og læner sig ind over bilen i små skimpe i kjoler, og Det bliver bare for obvious. Altså, kom nu, man kan godt gøre sådan noget subtly. Kunne du virkelig godt lide Toren? Det er ja. jo noget af det mest irriterende det, film. Det fedeste ved Toren, det er John Turturro. Jeg elsker hans rolle. Ej, One man! Betrayed Ej. by his government. Jeg elsker den karakter, der I, Han er så sjov, og det nej, var... Nej, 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 jeg var nej, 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 nej. så delightful, da han dukker op i fem også. Det er så sjovt. Jamen, jamen, det er jo simpelthen stupidt. Jeg ja. elsker John ja, Turturro. rolle. John Turturro, han, han er virkelig... Det er bare circling drain. Det er bare... Og specielt i træerne, hvor han har den det, der, der, det, der, sidekick, er som er altså, den der syge Dutchman, der var øh, ikke har noget imod at skyde folk på bar. Og sådan jeg var delighted. Og hvad synes du med skiftet til, til firen, hvor man ligesom øh, parkeret de menneskelige roller i hvert fald? Ja, så jeg synes, at det der brud, der er mellem øh, menneskenes forhold til Autobots, det er for uvirkeligt i firen. Eller sådan, man starter, nu er de bare uvenner, og alle er væk, og jeg... Øh, segwayen derfra, altså fra, fra slutningen af træerne, hvor de jo redder verden igen, og så til, at de er helt forbudt, og Kelsey Grammer, han jagter dem over hele verden, Den, oh ja. øh, det mistede jeg. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja. Men når det fedeste ved firen, det er Stanley Tucci's rolle. Han er også mega griner. Som også er med i femeren. Ja, som Merlin i starten. Oh, det er, oh, oh, Jeg synes, han var sjov derinde. Jeg kan, jeg, kan godt lide de, jeg kan godt lide de der små comic, comic relief. Du kan simpelthen godt lide de her film. Og yeah. det, kan det er også lige den der lille irriterende Transformer. Den der... Øh, den, der prøver på at bryde ind i bankboksen yeah. i toren. ja. Yeah. Nej, den er okay. Iterende. Også fordi, den er der jo kun for at fortælle at Megan Fox, at hun er lækker i to timer. <laughs> Og det er sådan lidt, det er hun jo ikke. Har I set hendes læber fra et til tatorene? Altså, hendes fjæser er totalt ommebleret. Det ser jeg virkelig ud. Det lagde jeg ikke mærke til. Nå, jamen, det, det kan man næsten ikke undgå at se. Mm. For jeg synes ikke, det var ret meget ansigt, at I filmede på hendes... Ja, nej, men hvis du ser hendes <laughs> læber, de var bare blevet to gange øh, dobbelt store, for eksempel. <laughs> det er sådan noget, der sker med alle ja. Okay. <laughs> yes. Oh, ja. Vi øh, troles. Jeg skal lige... Øh, du skal lige komme over det her yeah. onslaught af happiness for Transformers filmene. Jeg synes, etteren er, er fint. Det er en god film. Jeg, eller jeg var meget underholdt af den. Øhm, øh, og så synes jeg, at autoren er, er en ræderlig seance. Træeren er lige så stupid. Fieren havde lyst til at prøve at tage små nåle og stikke dem ind i øjnene, indtil jeg holdt op med at kunne se. Fordi det simpelthen var så forfærdeligt stupid. Og jeg kan kun giver uh, give ret i, at Michael Bay simpelthen er Hollywoods svar på sukkersyge. Altså, det er simpelthen udulig, udulig filmkunst. Og det, nej, det er ikke engang kunst. Jeg ved godt, det er ikke kunst. Det er ikke ment som kunst. Men det er kraftedeme irriterende og det, er, de er så lange, de er så kedelige. Og hvad fanden får jeg ud af at se på dem, at den ene siger Prime, og den anden siger Optimus, og så siger Bumblebee, Hallo, hallo, hallo. Og man har lyst at slå Bumblebee <laughs> i nunkerne, indtil han holder op med at sige noget. Jeg ja, ja, har, jeg slå stedme. dig i nunkerne, jeg tror. Jamen, <laughs> for fuck sake, hvor er det noget ringe, ringe film. <sighs> er du okay? Ja, det, gø det var bedre. Ja. Yeah. Anders? Ja, <coughs> Vi kan alle blive enige om, at er en rigtig fin film. Ja, det, det, det kan vi blive enige om. Godt. Lad os starte der. Det er en fin film. Underholdende. Det var noget nyt, da man så det. Og det var fede effekter. Det var virkelig, virkelig fede effekter, dengang mm. det kom. Hold da op, de der robotter, de, og den måde det var lavet på. Super fedt. Toren, jeg så den her for ganske nylig, for, for nogle dage siden. Jeg tror, når alt kommer til alt, så det, jeg hader, det er, hvad hedder han? John Totoro, ræderlig karakter og så den værste karakter. Det er ham der elendige militærdude der også er med i. Josh, i du er med? Ja, det er det der hedder. Ja, han ja, med i en eller anden TV serie han ikke? Ja, kan, Las Vegas. Las Vegas, ja. ja yes. Tror jeg, den hed. jeg ja, med. Ja, med han. med Karen, ikke, som Jo, jo. Ja, ja, ja. Det er der jeg har set ham før. Nå. Alt med militæret i de her film mm. er det værste nogensinde på film. Jeg hader det. Æm, jeg synes, de er... Toren og træerne er dybt forvirrende. Jeg forstår stadigvæk ikke det der Transformers Heaven, og hvad der sker ude i det her lidt <laughs> øh, spirituelle univers, de her robotter kan befinde sig i. Jeg forstår det ikke helt. Øhm, og så tror jeg, det, det der irriterer mig nok også mest, det er den der med, at de bliver bare mere og mere komplekst, eller forvirrende i, i historien. Jeg synes, et af dem er der meget rent i at fortælle, okay, der er en eller anden dude, han oplever en Transformers for første gang. Wow, det, det er amazing. Og så er der øh, nogen, der skal battles, og så samler de sig. Og bom, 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 bom. Jeg kan ikke fortælle, hvad der sker i toren træerne. Jeg har lige set dem. Jeg, jeg aner det ikke. Jeg ved det ikke. Firen. Den er lidt bedre. Faktisk noget bedre end 200-træerne. Det det Hvilket sådan Hvilke vil ikke give mening, fordi du gav den en stjerne. Ja, men nu jeg har så Du så har jo set <laughs> Se den. prøv at, den der dinosaur er ret fed. er det ja, det, det er det, det, det fedeste ved fjern, det er ja, de der det, dinosaurer, de er der er. Men det tog jo så også Fucking to og en halv time for at komme hen til dinosaurerne. De var der i 20 minutter, og then it's gone. Og det giver du tre stjerner for. Og Mark Wahlberg. Du giver ikke Mark Wahlberg en stjerne. Mark <laughs> Wahlberg. Fuck that. Jeg synes, det gør det meget godt. Så synes jeg, du skal glæde dig til at se uh, Gone Daddy, eller hvad fanden nu hedder den der <laughs> nye lorte film. <laughs> altså, altså, fuck. Altså, du kan tæt... Altså, han er bedre, du må love mig at sige, han er bedre i tæt, end her i Transformers. Nej. Han er så. på samme, så siger han, at han er på samme niveau. Altså, Nej, jeg synes, ikke han, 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 har, han, er, han, er, et fucking stykke pap. Han er... Prøv, prøv jeg, han er opfinder. Point point <laughs> Trolls, han oh, er opfinder, og det kan jeg relatere til mig lykke. <laughs> Hvad var det, han lavede? Han lavede mig tasker. <laughs> mig tasker AI. Det er mest stupid længe, altså. Jeg kan godt lide mig tasker AI. Tillykke. <laughs> og så, Også kan jeg så, godt lide robotter. Nå, men og tror, du... er Optimus Prime derude som en rustbunke. men jeg tror, fordi jeg synes, den minder mig lidt om, når man er ved uh, Mark Wahlberg i Firen og ind i hans uh, opfinderskur. Det minder mig rigtig meget om flopper, hvis I kan huske den. Oh. Mm. Og, og nu ved vi, at Anders er on track til at komme med en forklaring Nej. på, hvorfor 4'eren er mega god. Jeg kan godt lide flopper. <laughs> den er sgu da god. Ej. Det er den ikke. Flopper, <laughs> den er seriøst ringe, altså. Nej, det er sgu da sjovt. Det er en guilty pleasure. Det, tak. Det er, det, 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 det er, kun for dig. Du holder bare, du holder bare fast i dine ja. guilty pleasures derovre. Ja, jeg kan godt lide flopper. <laughs> <laughs> Giv mig lidt mere. Det er voksen mobbing. I love it. Amal, hvad synes du så om Transformers 5 The Last Night? Øhm, jeg synes faktisk at det er en af dem Hvor historien er mest usammenhængende for mig I forhold til <laughs> de andre øh, så, altså, men, men igen For mig der handler det bare om robotterne altså. <laughs> men, men din yndlingsrobot Han, han er frossen min yndlingsrobot, han er Frost and in Space, og det ødelægger rigtig meget for mig. I <laughs> filmen er det Optimus Prime, men ikke er, er der særlig meget. Mm. Æ, men så min anden yndlingsrobot, Bumblebee, han er der jo. Men det er så det, jeg kan, ikke, jeg kan bedre lide Bumblebee i 1, 2, 3, end jeg kan i 4, 5, fordi han, han skifter fra at være den her hjælper til... Lebøf. Til uh, Lebøf til at være den her ureagerlige teenage-robot, som L han aldrig åh. har været i 1, 2 og 3. Han er... I 4 Bumblebee og 5 der synes jeg, han bliver en mærkelig karakter. Han er bare træls han er lidt øh, Jar Jar Binks rollen i det. Ja, ja, han er, han er uden uh, uh, tvivl, uh, Transformers svar på, på ja, Jar Jar Binks. Det er skide, god. Han kunne lige så godt sige, Miss I love you, altså stå og... <laughs> Men altså for eksempel John Goodmans øh, Autobot, den er jo mega griner. Er det ham med uh, skægget? Ja, ham med uh, cigaren, ham med uh, den overvægtige Autobot, der bare godt kan lide at skyde folk. Var der også sådan i tegneserien? sådan med jo skæg og nej. testikler og nej, hvad det nej, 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 de nej, nej, de er jo blevet, de får, de får mere menneskelige træk i filmene, end de har i tegnefilmene. Og det hader jeg. Ja. Undskyld mig. Men, Det giver jo heller ikke nogen mening, han <laughs> skæg. nej, tak. <laughs> der er det, bare, det yeah. Tåls, hvad synes du om femmeren? Jamen, den er jo tåbelig og elendig. Altså, og jeg tror næsten det der, altså, fordi, jeg, jeg tænker, at det her det er en film, der skal sammenlignes med Pixels og uh, A Million Ways to Die in the West uh, i elendighed. Nu har altså, vi lige set the, the Mummy og Pirates. Ja, den her den er ringere. Bestemt ringere. Altså, de var også rigtig dårlige. Det her det er bare lige takken dårligere. Det, det var det, og det var derfor, jeg, jeg gav dem to stjerner. Det var fordi, jeg vidste, at der kom noget, der var så ringe, at det ligesom skulle ligge under dem. Og det var selvfølgelig Transformers, fordi det vidste jeg. Fordi at det her, det er... At jeg tror næsten det værste er, at det, den var så lang. Den holdt aldrig op. Altså, jeg kan forstå, at man kan have en guilty pleasure, der var i halvanden time, og man siger, at kan godt grine af, den er dum. Den her, den, den, den hænger slet ikke sammen med det sjov, og det var to timer. Men når du er en usamlet hængende film, der var i to og en halv time, hvor... Øh stupiditeten, der har lavet den her film, Michael Bay, han siger, jeg har den rigtige film, den er tre timer og fem minutter. Så tænker man sådan lidt, så er der nogen, der presser mig til det, så skyder jeg mig selv, hvor der hænger et skilt, eller sådan mig selv, så siger jeg, at det var Transformers, der gjorde det. Fuck dig. Har du slet ikke underholdt Der Special Nej. effects? Og... Intet. Der var intet, der var underholdt i den her film. Jeg, jeg vil lige sige, den er bedre end The Mummy og Pirates. Nej. <laughs> jo, det er den. Nej. Den er ikke engang tæt på at være lige så god som de to film. Og de er fandme ringe. Er jeg, var, jeg ønskede at sove. Jeg prøvede... <laughs> jeg, jeg havde sådan en ønske om at ligge mig i sådan en kugle, så jeg kunne sove derinde. Og jeg prøvede virkelig her. Men det var lidt svært, fordi jeg var imellem uh, Anders og, uh, og Monster Hans. Hans var måske heller ikke helt lige... Hans, jeg tror, han rimelig meget på min side. <laughs> Nå, Anders. Du mener simpelthen, at det her det er en træstjernet film? Nej. Det, det er vi slet ikke ved stjernerne endnu. Okay. Kom med alt det gode. Okay. Jeg kunne godt lide præmissen i, at Optimus Prime var ude i space, og vi nu er i en tilstand, hvor... Sådan nærmest militær tilstand på, på jorden. Det synes jeg et eller andet... Der var noget spændende ved det. Så du kunne simpelthen godt lide hende der, den sindssygt irriterende teenage ja, hun var, ja, hun var det bedste. Kunne du lide hende? Ja. Nej. Og den der sjove scooter, den havde sådan en vespa, italiensk vespa. Det var sgu da meget sjovt. Fordi den mindede mig faktisk om den der gule en fra Flopper. <laughs> så nu, nu er vi tilbage ved Flopper. Ja. Nej, Anders. Du kunne simpelthen ikke lide den der teenage pige, som lige pludselig blev medlem af familien, fordi hun bare ikke ville gå. Ja, så rendte de rundt og slog hinanden på brystkassen. Og så synes jeg, det var lidt hyggeligt at komme tilbage til Mark Royalberg på den der skrothand. Det er helt... nogle gange en Flopper-reference, eller hvad? <laughs> lidt. Og øh, Jeg brød mig ikke ret meget om hans, øh, hans kammerat ham den gale, der rundt forvirret det meste af tiden. Ham den irriterende sidekick. Ja, han var rimelig. Som, man ikke, viser, som også forsvandt lige pludselig at komme tilbage igen en time senere. Ligesom den meget irriterende teenage Ja. Yeah. Jeg tror, mit største problem, og det, jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver begyndt at fokusere på det, men den her film, jeg ved ikke, hvad Martin, Mar æh, Martin, Bay, Michael Bay, han har røget, når han har optaget den her film. Fordi, lad I mærke til, hvor mange gange den skiftede format ja. under filmen. Man må være ved at blive sindssyg af det. Og jeg fandt nogle, øh, nogle statistikker, at øh, på to minutter, der skifter den aspect ratio, altså skærmformat, otte gange på to minutter. Det bliver man sindssygt at kigge på. Fred være med, at man gør i mange IMAX-filme, for eksempel Dark Knight, med at man skyder nogle scener, hele scener i IMAX, og nogle må man så ikke gøre. Mm. Af økonomiske årsager og praktikaliteter. Men den her film, den skifter jo øh, format i scenerne. Så Mark Wahlberg kan stå og snakke med en eller anden ind i en bil, blarer op, skudt i et format, så kan han vende sig om og, sn og snakke videre. Og så er det et helt andet format. Man bliver dum i hovedet, da jeg kigger på det. Og det, det var... Var det, det det, du havde et allermest? Ja. Det var ikke længden. Det var ikke Anthony Hopkins, der bare stod og rallede. Det var ikke, hvad han hedder det? Han spillede jo det samme, som han gør i Westworld. Og oh, Red. Ja, og Red. Okay, så er det jo godt. To til tillykke. Transformers er mega god, for Anthony Hopkins spiller en rolle, han har spillet før. <laughs> det er den mest åndssvage grund til, at den her film er i sammenhængende. I, kunne, kunne, I lige, at så, så, så var... Altså, så lige pludselig, så, han, så, så kommer han tilbage, og... Vi, er nødt til snart at gå til spoiler, ja, vi jeg vil gerne spoiler. sige en masse ting til det, du har at sige, men jeg kan ikke gøre det uden at spoil. Godt, vi, vi hopper til spoilers, lad os komme med nogle karakterer. Amal, kick it off. Den portrætterer mig. Tjek, tre stjerner til Transformers, The Last Night. Trolls. Og det værste er, at du ser glad ud. Du er så stolt af dig selv. Jeg er bare ked af, at jeg ikke kan give den mere end tre. Og du kan ikke give den mere end tre, fordi... Historien er simpelthen for usammenhængende. Og igen, det der break, man ser fra 3'eren til 4'eren om den her undtagelsestilstand igen fra 4'eren til 5'eren. I slutningen af 4'eren, der redder de jo verden igen. Hvorfor er folk så sure på Autobotsene i starten af 5'eren? Der mangler bare det der... Hvad vil du egentlig give 4'eren? Ikke stjerner? Den får kun to. Den får to. Ja, jeg, skulle, jeg, skulle, lige vende mig til Kate Jæger. Ja, men han er også sindssygt irriterende. <laughs> altså, han tre, er øre til jo for mig, den får jo fire. Der er Lennart Nimoy med. Er du sindssyg, mand? Hvad giver du toren? Den får også fire. Og, og etteren, den får fem. Er I, er I okay? Ikke rigtigt. <laughs> <laughs> Nej. Æ, uh, uh, Den får jo et skrigende et, et tal. Altså, det er simpelthen... Den er ikke lige så dårlig som Pixels. Jeg kan godt lide, det hvor bare. bar. <laughs> ja, men, at den ringeste film, tror jeg stadigvæk, er, hvad hedder det, Ice Age 4. Ja, den så jeg så ikke, for den ringeste for mig, for mig, det er Million Ways to Die in the West. Ja. Og og så ja nøj, okay. det er satme dårligt. er, jeg, jeg vil påstå, at de film er lige dårligere, men den er... Lige pt. kunne jeg godt have den her som en af de 10 dårligste film, jeg nogensinde har været med til at anmelde i uh, Filmsnak. Fedt. Øh, jeg lægger mig lige lidt midt imellem, for jeg giver den to og det gør jeg også, fordi jeg synes, den er bedre og er mere underholdende end The Mommy og Pirates. Som vi har anmeldt i år for det ganske nyttigt. Der var nogle fine ting, der, men der var bestemt også nogle redsfuldsfulde ting. Blandt andet uh, Anthony Hopkins. Blandt andet Anthony Hopkins. Ja. Skal vi op til spoilers? Ja. Troels, hvad skal vi se næste uge? Vi skal se uh, Edgar Wrights nye film, Baby Driver. Er det næste uge? Det er næste oh, uge. den er jeg klar på. Det bliver fedt. Hvem er det med? Det er med ingen ringer en sort hvid sten, som har nægtet. Som, som jeg var til, jeg lavede, jeg var til sammen med ham noget i går, så fortalte jeg en, en fælles kammerat du kan om, gerne at der sige, det var, det var Sankt Hans. Det var Sankt Hans fest, ja. <laughs> Æ, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke ville fortælle det. Men der, der lukkede han simpelthen ørerne og sagde bla, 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 bla fordi han nægter at høre noget om filmen, fordi han ville komme ind sådan fuldstændig tabularata. Så. <laughs> okay. Så det er, med sort sten Baby Driver. Ja. Tusind tak, fordi du var med, Amal. Tak, fordi jeg måtte være med. Jamen, altid velkommen. Men det er, vi hører kun dig fremover det næste lange stykke tid. Nej, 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 nej. Nej, vi har en, vi en, en special det. med Amal. Vi har en special med Amal. Og Amal, du skal også med til, når vi tager til Biomors ja. her om et par uger. Jeg er så sejt. Danmarks næst ældste biograf. I får alle facts om Biomors, <laughs> når vi skal på... Øh, Biomors tur. Biomors tur. Og det er med øh, det alt vores udstyr, så det bliver veldokumenteret. Og skal, skal vi se en film egentlig? Ja, ja, vi skal simpelthen... Og grunden til, at vi tager til Biomors, det er ikke bare fordi, vi sådan... Har til en lille køretur i sommer? <laughs> Lad os vest på. <laughs> ja. på. Uh, nej, det er fordi, at uh, Biomors har en af de her famøse Dolby Atmos-sale. Ja. Og vi skal simpelthen se en, Dolby, en film derude. Du må jo se, om, hvad det bliver. Der har jeg, set, jeg har set The Force Awakens i, i den sal. Åh, oh. sejt. Ja. Bum. Uh, det glæder mig. Jeg har aldrig hørt, hvad er din Dolby Atmos-sag, så det bliver mega sejt. Mm. Så jeg glæder mig enormt meget til, at vi skal ud den 8. juli. Ja, det kan jeg så ikke love, at lytterne kan se det den 8. juli. Nej. Men, nå. Nej. <laughs> <laughs> øhm, Der er ikke andet at sige så, end at I kan finde os på Facebook og Twitter. Der hedder vi Filmsnak. Vi har også på e-mailadressen, der hedder podcast-filmsnak.dk Filmsnak.dk, det er vores hjemmeside, hvor I kan høre alle vores tidligere episoder. I kan se alle vores specials med lister, og I kan se verdens bedste filmliste. Ja. Der er meget på den hjemmeside efterhånden. Det er der. Ja. Og så har vi vores øh, dejlige ti og støtter, som vi igen vil sige stort tak til. Og også et kæmpe tak til dem, der har skrevet ind til os på iTunes. En lille anmeldelse. Og øh, der skal vi have flere ind. Det, det, det koster være mega gratis. Udover tid, men tak. <laughs> så, så hop ind og så giver sådan en anmeldelse på iTunes det er mm. meget værdifuldt for os fordi så er det meget lettere for andre lyttere at finde os yeah. så tusind tak jeg selv, Anders Holm, jeg kan findes på Twitter og Letterboxd, Letterboxd hvor jeg logger alle de film jeg ser, begge steder går jeg under navnet A.T. Holm, Troels jamen jeg findes også på Twitter og Letterboxd og der hedder jeg jo Troels Overgaard Jeg findes også på uh, Twitter og Letterboxd, og jeg hedder Amal Godali, held og lykke med at stave til det <laughs> <Check>. <laughs> jeg tror, nu, nu lover jeg en ting. Det tager altid noget tid, når jeg gør det. Æ, måske skulle vi have en på hjemmesiden en link for værterne til deres sociale medie. steder. Ja. So -me profiler. Lige præcis. Så øh, <laughs> jeg tager somi me hatten på og opdaterer <laughs> det. Tjek. Der er ingen sådan. <laughs> Så er der igen at sige, at vi lyttes ved i næste episode. spoiler til Transformers The Last Jedi. Nej. Night. Night. <laughs> How silly vi er. Troels, du har jo dine 30 sekunder, hvor du skal... Jamen, jeg gi giver op. Nej, giv det Jamen, okay, jeg, vil, gerne sige det. Uh, Optimus Prime er væk. Uh, der er en eller anden tosset uh, Transformers-skud inde, der får ham til at være ond. Eh, så møder han Bumblebee tilbage på jorden, og så siger Bumblebee, Prime, but why? <laughs> eh, Hvor efter <laughs> Prime han siger, Bumblebee, it's ages since you last talked. Why heard can't your voice you since talk? Cybertron. Yes, blah, blah, blah. og <laughs> uh, så, så bliver han god igen. op til hu, Og uh, så uh, prøver, hvad hedder det, den fjollede planet Cybertron og æde jorden, som er Unicron. Og oh. Det var så det, derimellem har vi stupide ting, som Merlin, ridderne om det runde bord, Hitler, øh, hvad hedder det, Bumblebee, der slår Hitler ihjel, eller noget lignende, eller uret, der slår Hitler ihjel, Tids, øh, tidsstoppende øh, våben, så hvad er der ellers? Anthony Hopkins, der bare er irriterende, hende er den irriterende engelske kvinde, som bare sådan går rundt. Åh, oh, øh, havde jeg glemt. Ja, hun ja, der er bare, uh, with Wickens, endnu en håblig ting generelle ting, hvor de hopper rundt. Ham der NASA-manden, der, der ikke står ved, at han er, han, han er også bare irriterende. Og så Cuba. <laughs> <laughs> nu kom det. Cuba. Cuba og John Sotoro. Jeg kan kun sige én ting. Jeg har et ønske om at tage på ferie til Karibien. Cuba, I ødelagde det for mig. Jeg kommer, aldrig til det lorte land, fordi I sagde ja til, at fucking John Sotoro skulle stå og spille basketball der med en eller anden. Hello, I'm an Autobot. Ah, I like the ball, yeah. Hvor, hvor, hvor er, din, uh, hvad er din Sense of wonder. <laughs> Fuck my sense of wonder. Who hurt you, don't sig? Boom. Jeg ved ikke rigtig, hvordan vi skal komme tilbage fra den. <laughs> Det er, svært at, det er svært at gøre noget nu. Hvordan har du det med dig selv, Torls? Jeg har det godt med mig selv. Jeg har det rigtig godt med mig selv. Men det er også fordi, jeg ved, at jeg ligesom har sagt nej til det her lort. I said no. Men det var jo heller ikke andre at Det er fint, at jeg siger nej til filmen. Altså. Jeg har det, okay, er det fint med at sige nej til filmen? Jeg, synes, den havde... Jeg kunne faktisk godt lide det der ridder noget med Møllind i starten. Fordi du synes, at Merlin, den fulde Merlin, der red på en hest og drak sig fuld og var spillet af et Stanley Tucci som med et skæg, der bare gik en grund og fældte sådan, jeg er fuld, jeg fuld. du må ikke være med mere. Du skal være stille fra nu af. <laughs> så fortæl mig, hvorfor det her er en god film? Hvorfor er det han en film? Giv mig... En altså, scene, jeg, jeg ikke kan diskutere. Nej, nej, men, jeg, synes, hvorfor, altså, jeg kan ikke forstå, hvorfor... Altså, jeg kan godt forstå, at... Altså, det er, jo, det er jo ikke en, øh, en, en film, hvor at historien øh, passer som fod i hose, og der er helt vildt meget godt skuespil, men jeg forstår ikke, hvordan du ikke bare kan nyde det for de special effects, det der er. Men det var, fordi, det var grimme special effects. Ej, det var det ikke. Det var det fandme oh, ikke, Troels. Det, det var en bombe mig her, Ej, en bombe mig der. Ja, det var altså. det altså ikke. Det var virkelig godt lavet. Jeg tror, du skal se den igen. <laughs> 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 Altså, jeg synes, de sidste 45 minutter, der synes jeg virkelig, at actionsekvenserne og de special effects, de går op i den højere enhed, jeg synes virkelig, det er godt lavet. Mm. Og den leder jo op til en sekser. Ja. ja, fordi Unicorn, eller Jorden talte. Hvem var hende der, damen til sidst? Altså, øh, det var Contessa. Det var hende, gudinden der. Men hvorfor var hun nu pludselig menneske? Fordi hun er... Øh, ændret sin form. Quintessa, hun er jo egentlig ikke en gud. Hun er en race af folk, der har skabt, øh, der har skabt de her øh, Autobots. Øh, og de egentlig, de, hun kommer fra en race, der hedder The Quintessons. Og, og der er deres, det, er deres, planet, der hedder Quintessa. Og faktisk, ikke, der er ikke en person, der hedder Quintessa. Det er den planet, de der Quintessons kommer fra. Så, så de har lavet lidt om på... Og hvem er Unicron? Eller Unicron, planeten Jorden? Det er en det er også en Det er, det er en Hello? uh. unicorn, det er en ubehagelig uh, Så so jorden. Der er der er en, ja, der, er en uh, der er en robot inde i jorden. Men men den var jo gigantisk med de der Ja, ja. Det, altså jorden er bygget om den her robot. Så det er også derfor, at, at og altså, når? ja mange millioner år tilbage, der jorden og hvad hedder det, Cybertron. I og siden den gang <laughs> ruder konge var. Der er knægt. en meget længere historie mellem Earth og Cybertron end den man. Altså. Og der er Merlin med og rider om det runde bord. det nu. Ja, jeg gider ikke at stå på mål for, for Transformers <laughs> længere. Jeg kan, jeg kan ikke trænge ind til jer. <laughs> jeg tror, du, du <laughs> det. det var det mig, der er meget, meget, meget tilbageholdende. Altså, jeg må også sige, altså, slutningen, det var der, hvor jeg stod helt af. Altså, Nå. fra da Optimus Prime, han øh, blev hjernevasket af det der øh, blå monster. Altså, Bumble, hvorfor talte ja, så... han? Hvordan talte han Nå, det lige var, fordi han havde fået installeret den der Nej, voice det havde stik. han nemlig, den blev revet ud. Ja, han revet den ud. Han rev den okay, selv de rækker, ud. Han rev noget, ud, fordi lortet ikke virkede. Ja, det virkede nemlig ikke. Nå, så der var ingen grund til, at han lige pludselig talte ud af hans... Det var sådan en divine intervention. Men altså, jeg vil sige, vi har jo... Altså, os, der er store fans, jeg har jo længe ventet på at høre Bumblebee stemme, og jeg synes, det var det mest søgte måde, de fik den stemme på, frem på, at han så skulle redde uh, Optimus Prime. De kunne bare have gjort det på en anden måde. Det er jo sådan et stort øjeblik for han har ikke sagt noget i alle filmene, Bumblebee, det er også rart, fordi at det eneste, siger, det er jo sådan noget Miss I love you-agtige oh, kommentarer. Men det er jo, fordi han er nødt til at tale via lydklip. Jamen, det gør det da ikke bedre end til lykke. Jamen, hvordan kan du finde fordi et jeg helt er, klip? Fra... jeg plotter den her kar karakter, fordi han er dum. Nej, men det er, du skal, hvis, du skal, hvis du er nødt til at sammensætte din tale fra audioklips på internettet, hvordan vil du så få en helt sammenhængende sætning, hvor du gerne vil si så er der nogen, der skal have sagt det, du gerne vil sige? Jamen, og det er fint nok. Det, det er ganske fint, Jamen det jeg kan godt forstå, hvorfor han er dum, men det gør det da ikke bedre. <laughs> ah! <laughs> jeg, jeg mærker det i håndfladerne altså. Er der mere til Transformers? Ikke andet end at, uh, hvorfor begynder Anthony Hopkins ikke at spille andet end The Rambling Old Englishman altså. Jo er er fordi er han til The <laughs> rambling, <laughs> <old Yeah, Yeah, laughs> yeah, rambling Old Englishman. <laughs> Kæft, det var... Øh, han er godt nok... Øh, det, det var langt eller ja. Træls. Og så hans elendige... Øh, var det en rosa robot, eller hvad var det for noget, han havde? Det var jo Carson fra Downton Abbey, der spiller ham. Hans øh, C-3PO, Butler Bot. No, no, Nå, ham, jeg undskyld. <coughs> jeg tænkte på den ja. der tank, han havde. Oh, ja. Oh, ja. Læg ja, mærke til meget. det. Ja, ja. Butler -button. Ja, Butler <laughs> han ligner godt nok C-3PO meget. Ja, meget. Rigtig meget ja. Og han ligner jo ikke robotter Eller, eller autobots Som vi kender dem på nogen måde Så det er sådan et Who made you? hitler -Uret. hitler -Uret. Det er en af de ting Der irriterer mig ved Eller historien. Bumblebee Som åbenbart har haft øh, Har glemt at han var med Til at lave angreb ja, på det, I 2. verdenskrig Det er en af de ting Der irriterer mig Så viser de de der billeder Fra 2. verdenskrig Hvorfor kan Bumblebee Ikke huske at han var med til det? Fordi han er en dum dum autobot <laughs> der er der sådan en ting, der er faldet ud? Det der han er blevet han, siger, han er blevet nerstattet med en, en transistorradio. Det er det eneste, han har derinde. <laughs> <laughs> det er sådan et eller andet. Bli, pli, pli, pli. Og med det, tror jeg, vi skal runde af. <laughs> ja. I næste uge, jeg håber, det bliver bedre. Det håber jeg med os. Det er heller ikke svært. Er det, baby, er det en animeret film? Nej. Nå, no, hvad er det for en? Jeg ikke. Så, så tror det. du, nej. Tager det er nej, nej, jeg synes bare, gå ind en ja jeg er ret sikker på, at det okay. er en rimelig vild film, okay. så gå ind helt koldt. Okay. Babe Driver. Ind i salen. Lad mig se en trailer. Deres dyb. Tjek. Og med det, så er der ikke andet at sige end, at vi lyttes sved i næste episode.